Du lytter til vanvittig verdenshistorie. Noget, du formentlig godt vidste, da du trykkede. Men nu er du helt sikker. Du kan også. Det kan også være, at du er uheldig. Og er en af de der, der er blevet fanget i sådan et mærkeligt loop på Spotify, hvor den spiller en eller anden random podcast, efter du har siddet og hørt genstart på DR. Ja. Du har fået dit skud nyheder, og, og nu får du simpelthen... Det modsatte. Det, det værste bag. <laughs> Ej, reel information pakket ind i bagl. Altså, det, det vi er en form for... Sådan ligesom den der, du ved, ligesom den der bille, der samler den der store dynge af lort, som man yeah. den kører rundt med, som med altså, faktisk historisk formidling ind i midten, mm. men så pakket ind i et lag af puha. Ja. Yeah. Det er podcasten. Det kan man godt sige. Yeah. Med mig, Alexander Janku, a.k.a. Altså, David Dongbeetle. <laughs> Og jeg hedder som altid Peter Løde. Lige præcis. Og Peter, vi skal have en øl i glasset. Det skal vi. Det er, øh, det er fast tradition og jeg synes vi skal holde traditionerne i, i hævd mm. så vi er simpelthen ude i fan eller fancy. Uh. Fan -øllen i dag er øh, fra en tid før jeg begyndte at skrive navne på, så jeg ved ikke, hvem der den glade giver, men øh, skriv ind i det, den. Det er simpelthen en øh, klassiker, det er Jacobsen, den hedder Velvet Galaxy og er sådan uh. en øh, sådan lidt pale ale med øh, galaxy humle, sådan lidt øh, tropiske noter, lidt lækkert. Jeg er meget glad for Jakobsenøl, og det ja. tror jeg det er sådan, noget, du ved, det er jo alle danske fædres yndlingsspecialøl. Oh yes. Ja, det der, eller Leffe. Yeah. Ja, præcis. Og det, jeg tror, det er fordi, de begge to tit er på tilbud nede i Netto. Ja, Æh. lige præcis. Og så den her, som er... Øh, den ser sindssygt ud det i etiketten. Det er lidt noget andet. Det er faktisk også en fanøl. Den her, den er så, øh, ved jeg så for a fact, er fra øh, en af vores øh, mm. meget, meget dedikerede lyttere der hedder Andreas Poulsen. Tusind tak. Slice med dressing på, øh, på Grammen, hvis man er til den slags. Den hedder simpelthen Church... Amunra. Oh. Og den kommer fra Omni som er et stavbryggeri, vi har stiftet bekendtskab med før. De har købt en kirke og omdannet den til et bryggeri. Og det her det er så noget af det første, der er kommet ud af set kirke ja. Og hvis jeg skal beskrive, jeg er jo, jo etiketmand. Ja tak. Altså, og den her, den har holographic cherry art all over. Den, den, har, her. Altså, den har PSA og 10 den, vibes. Øh, Ja, altså den, den skinner jo simpelthen, og så er der sådan stort øje, og så er der lavet voks på toppen. Mørkeblå voks på toppen. Mørkeblå voks på toppen. Og det er simpelthen, en, jeg mener det er tog, altså restet, øh, altså den har ligger på fad. Jeg tror, den ligger på dobbeltfad. Øh, så man bruger brygget lagt den på fad med en masse øh, letrestet kokos, mm. mener jeg, og så ligger den på fad en gang til. Og den er brygget sammen med amerikansk The Veil, vale, og, og holder sådan en solid 17,1 procent. Ja. Øh, og af samme grund er den ikke rigtig på køl. Øh, fordi det giver ikke nogen mening. Der står Store Cold and dark. Så det ved jeg ikke, om det, ja, men det er... Ja, det altså, står medium cold. Det ja. er det, den kan få. Den har været i kælderen. Ja, men øh, så, øh, lad os tage den. Det, øh, nu, nu, har, den, har du gået og pillet med lidt forskelligt, mens, øh, ja, ja, ja. Og, mens vi har været ved at sætte op, og jeg sidder og kigget du på du det der. Dig. Jeg har virkelig fået øjenkontakt med det her store øje, der er på etiketten. Det så, så, øh, sige, Jamen, så mens jeg bryder ind i den her, ja. så ved jeg ikke, om der er et eller andet vigtigt, du vil sige. Øhm, jeg kan fortælle, at vi er jo gået i gang med de her dynamiske reklamer. Det har du måske lagt mærke til, hvis du har startet dagens episode, så har der sikkert været en reklame for Føtex øh, eller noget i den stil. Vi har fået en masse spørgsmål omkring det, hvilket er super dejligt, fordi det betyder, at folk de engagerer sig i, i det, vi laver. Øhm, jeg tænker, at øh, vi kommer til at lave en Q&A-episode, hvor vi øh, taler lidt mere dygtigående om det. Også hvad, for eksempel, øh, hvilke brancher vi siger nej til. Hvilket faktisk er en ret lang liste. Nu oh, prøvede yes. vi lige at lave den lave den, den anden dag. Øhm, men også, hvor vi kan gå lidt mere i dybden omkring økonomien i projektet her generelt set, og hvad vi tjener penge på, og hvor meget vi tjener, fordi vi går også meget ind for, for hold da kæft, den er mørkt, den er. Vi går også meget ind for, øh, for gennemsigtighed, i øh, i det her. Ja tak. Så, øh, men det bliver altså, måske først om noget tid, fordi at jeg skal også snart på ferie. Du skal, skal på, du skal på øh, bryllupsrejse, og vi har øh, to liveshows, så vi skal også lige udgive, en specialserie sammen med Larko. Ja. Der sker rigeligt, i podcast lige ja. Så men det, skal, det, nok det ja. skal nok komme, det skal nok komme, Nå, men øhm, den har simpelthen ligget på øh, først fad. den har også ligget på brandyfad, så er der blevet lagt øh, vanilje og øh, ristet øh, kokos i, og så er den ligget på fad i 18 måneder efter det. Den dufter fantastisk. Skål, det ser fucking sindssygt ud, det her den trækker de ledeste gardiner. Det ligner ja. sådan noget opløsningsvæske, eller sådan noget, der kan... Der kan altså. altså det er jo sådan, hvis du, hvis du har haft den op på glasset, ikke? Ja. så har den fået sådan en kulør, sådan en orange kulør, det ligner John... Øh, hvis du kigger helt ind igennem, så er det sådan Elton Johns briller, du kigger igennem. Det ligner sådan noget fra et kemilokale, som du virkelig skal indånde. Ja. Og ja, det er rigtigt, du ligner... Nå, det er sådan den. her, Tobias Rahim ser verden. Okay. <laughs> Gennem de der solbriller. Ja, Den ser fucking sindssygt ud. Ja, det a... no. ser... Oh. Halleluja. Jo, no. hold op. Lord have mercy. Og så kommer du bare, så Thank får, you, du, Jesus. så altså får du bare et fucking alkohol spark lige i bogen. og oh, oh, oh. kæft, det kan noget. Altså, den smager, den smager fucking godt. Den smager pisse godt, men er du... Der er 17,1 procent i. <laughs> sindssygt altså. Det er fuldstændig fucking vanvittigt, den ja. Handler. Jeg sipper til den. Så. Ja, det er en sip, og, det, og på en eller anden måde synes jeg, altså den er tre, det er en 375 ml flaske, det vil sige altså en, en, halv vinflaske. Det er rigeligt til to. Ja. Det er også rigeligt til fem. Det er måske endda er næsten rigeligt til ti. Ja. Men også fordi, det er jo faktisk party in a bottle, det her. Ja, det altså. det. Også fordi varmen i kinderne, den mm. kan man mærke nu, altså sådan svældet, det varmer ligesom op simpelthen. men det smager Fuldstændig færdig. Altså, er jo startet, jeg har gået og døjet ja. lidt med det, men alle mine, <skræk> altså, al mine bihuler, de er simpelthen bare øh, øh, renset. Det er som at se sådan en dykker, sådan en ja. fridykker, der har haft problemer nede på 40 meter, der kommer op. Ja, lige præcis. Jeg er clear igen. Nå, mens jeg sipper lidt, så kan du fortælle, hvad fanden det vi skal snakke om, Peter. Ja, fordi jeg har taget en uh, historie med til dig der. Og den historie, som jeg har taget med, den er måske lidt speciel i forhold til noget af det, som vi plejer at lave. Jeg uh, skulle til sige, hvad fuck er det vi, hvad plejer vi at lave? Jamen vi plejer at lave alt muligt. Um, <laughs> det har været spændt på 4.500 ja. år. Nej, men jeg mener, det, det handler ikke så meget om en bestemt person eller en bestemt begivenhed. Ah. Det handler mere om at prøve at tage noget fra nutiden og så perspektivere det bagud på hvad, en eller anden måde. Hvad er siddet? <laughs> ja, hvad er siddet før i tiden? <laughs> og i Viser, dag. det smagte på præcis samme måde. <laughs> ja, præcis. Salty treat. Ja, lad os bare sige, det bliver mega lol. Altså, okay. fordi i dag, der skal vi simpelthen tale om memes. Memes? Og det mener jeg helt seriøst. Altså, vi skal snakke om memes gennem tiden. Selvfølgelig er det dig, der laver den historie. Længe ind ved internettet, YouTube, TikTok, alt det der inde, Failblog og Usenet og, og LOLcats. Altså, det er sådan set sådan en fortælling, jeg har gået og samlet noter ind til hen over det seneste års tid. Ja. Øhm, Taget din Ph.D. i lolshit. Yes, memology. Ja. Øhm, men det var også fordi, jeg synes, det er sygt interessant, hvordan det lader til, at vi som mennesker altid har fundet en eller anden sådan griner, en intern eller random joke, som vi så har gået og grint af, sådan lidt i fællesskab, ud fra en eller anden fælles forståelse. Ikke? Øhm, og jeg synes på en eller anden måde, det de giver en forbindelse til fortiden. Det her med at vide, at okay, det går at du levede i Pompeji fire sekunder, inden du druknede i Lave, og at jeg lever i 2024, med vi begge to blæst varm luft ud af næsen, mens vi har moders over et eller andet komplet idiotisk, ikke? Altså, og, og, det synes jeg bare skaber sådan et tilhørsforhold. Ja, det er rigtigt. Det kan godt være, at du går i lindeklæde, men vi synes stadigvæk, at den kat, der spiller keyboard, kan eller andet. Ja, ja. ja præcis. Ja, dengang var det nok noget andet. ja, der var det en kat, der spiller et meget, meget primitivt strenginstrument. <laughs> ja, sabeltiger spiller strenginstrument. Fuck, hvor griner sidder. Bare når du sidder nede i den der hule nede i Frankrig, fordi der er, du ved, en 500 meter høj uh, is, isbjerg, der kører forbi ude foran. Ja. Ej, hvad fanden skal vi få tiden til at gå med? <laughs> Hvem siger, at de kuglemalerier cool ikke var memes? <laughs> Har du set Did You Redo Cat? <laughs> <er> så var En <laughs> Continental Europe, Buffalo Eats You. <laughs> Ja, ja, men det adskiller sig måske lidt fra det, vi, vi, plejer at lave. Men på den anden side, altså, hvis ikke vanvittig værende historie, det dankeste meme af en historiepodcast, ikke skal lave historien om internet memes, før internettet eksisterede. Altså, hvem, hvem skal så? så? Hva, hvad er dit yndlingsmeme? Det kunne jeg godt til mig at starte med at høre. Mm, det, ja, okay, ja, jeg, er nødt til at finde ud af, hvad der definerer memet først, fordi jeg har jo sådan nogle, der er jo sådan nogle Legender inden for sådan... Men mm -hmm. det er måske mere videoer, jeg, jeg synes er fed. Ja, men en video kan også godt være et meme, i okay. princippet. For jeg tror lige, Roy Jenkins er en af mine oh yes. absolute favoritter. Yeah. Det er et meme. Øhm, og så Nerd Raging. Altså folk, der er også... Der, altså, øh, hvad hedder det? Ninja Looters. Ja. Yeah. Nerd hey, Rage German Kid. ja. Og Boom Headshot. Åh oh, ja. Ja, det er faktisk også... Men det... Problemet er, at min reference, det er sådan noget start nu det skal... der, er måske faktisk noget her, hvor du kommer til at tænke, okay, det er noget gammelt lort. Her. <laughs> for en gang skyld. Alligevel, ja. ja. Øhm, fordi jeg tænker, vi skal... Nu spurgte du, hvad et meme er, og jeg tænker ja. faktisk, det er lidt det, vi skal starte med at prøve at få indskrænket. Okay, fedt. fedt. Øhm, fordi ordet meme er faktisk relativt nyt. Ja. Øh, men beskriver noget, som er enormt gammelt, kan man sige. Okay. Det er et ord, som for første gang blev brugt af en gut, der hedder Richard Dawkins tilbage i 1976. Hold da op. Uh, så det er også ældre end man lige går og tror af ja, det ja. her Og uh, Richard Dawkins er, er der nok mange, der kender, fordi han også på en eller anden måde er blevet sådan en living meme ja, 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 ja. På, på YouTube. Ikke? Fordi De fleste nu om dagen kender måske Richard Dawkins, fordi han laver sådan nogle Edge Lord Christian Takedown-videoer på YouTube. ikke? Um, men han er altså biolog og meget stor fortaler for evolution, og derfor så er han også sådan en type, som ateister, de simper ret meget over inde på, uh, inde på nettet. Okay, okay, nu skal vi lige til alle jer, der er over 35. I skal lige ud og finde en, en Urban Dictionary, ja. for at lige holde styr på, hvad det er, Peter han kommer til at sige over den næste time og 30, fordi mit indtryk er, at du har skrevet rigtig, rigtig mange forkortelser og alt muligt lort ind, som folk ikke fatter en kæft af. Ja, jeg, jeg opdagede ordet simpel for ikke så lang tid, og det siger noget om, hvor gammel jeg er, at det ja. Jeg tror, det har været en ting rigtig længe, men... Øh, du skal også lige bearbejde, det er det, der er Rikke, det er det, du har gjort over for Rikke. Ja. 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 Ja, Og da du ja. kommer over det, nu kan du bruge det. Ja. Med ironisk distance. Ja, de kalder mig Homer Simpsons. Ja præcis. Mere Homer simp. <laughs> Homer simp. Han er jo også den med, altså Homer er jo også en simp. Ja. Ja, det er han Men øhm, simp, det betyder jo simpelthen, altså hvis jeg lige skal forklare, det betyder, det er ligesom at fanboy, kan man sige, men mere... Ja. Øhm, er det ikke en forkortelse for striving for mediocre pussy? Jo, Eller sådan noget. jo, sådan noget i den stil, jo. Ja. ja. Altså det er noget med, at du simpelthen, altså du er, du er villig til at at gøre alt muligt for en eller anden pige, som i bund og grund ikke vil dig. Men ja. det er fordi, at håbet... Ja, lige præcis. Den håbløse romantiker, som er et meget pænt udtryk, ja. når at være en fucking simp. Ja, ja. I, I mit ægteskab, der står simp for sige ikke mere, Peter. Men, øh. Og det er faktisk som regel, når jeg siger ordet simp, så er jeg lige sådan, øh, der skal du lige simpe på den. Ej, perfekt. Nå, men Richard Dawkins, han, ja, han, han er meget fortæller for evolution, og derfor så er han også sådan ja, en, som etister på internettet, de bekender sig ret meget til. Ja, ja, ja. Øh, Fordi han ligesom roaster kristendommen ved kalde kreationister for blindsided idiots, blandt andet. Og ja, det er også altså, ja. shooting sharp. Ja, altså han er også manden, der står bag citatet. Når en når person har vrangforestillinger, så er han sindssyg, men hvis mange personer har det, så hedder det religion. Altså, uh, en, uh, oh, en rigtig really ikke? ja, ja. Nå jo, men altså, han, det, der kan man også virkelig sådan, altså, ja, okay, uden, uden at, uden at vælge stort sted. Facts. Ja, ja, ja. <laughs> ja. Men han er lidt sådan, altså Nietzsche, han sagde, Gud er død, og Richard Dawkins sagde, det er mig, der er skudt men, altså. <laughs> Jeg har skudt ham. Han har ikke skudt det projekt, man fuck jer. <laughs> ja, men han er den første, der bruger ordet meme, og det gør han i en bog, der hedder The Selfish Gene. Og meme i den her sammenhæng, det betyder lidt noget andet end den måde, vi kalder bruger meme på den dag i dag. Ja, altså, vi er ret langt fra Harlem Shake øh, på det, okay. for han ser mere memes som sådan en form for kulturel version af evolutionen, kan man sige. Altså ja. på samme måde som evolutionen gennem små sådan genvariationer udvikler os biologisk, på samme måde kan mimetik, som man kalder det, øh, det bruges til at forklare hvordan vi udvikler os rent socialt og kulturelt. Og øh, helt basalt så handler det om, at vi i en gruppe simpelthen kopierer hinanden, hinandens adfærd og den måde, ja, som andre ja. udtrykker sig på. Altså vi optager noget information fra flokken, så behandler vi det og udvælger og fordrejer det en lille smule, og så sender vi det tilbage ud i flokken. Og aldrig har du beskrevet vores lytter Magnus Korstrup bedre end det. Nej, lige præcis. Ja, præcis. The king of memes. Ja, vi har en kammerat, som altså, jeg tror han har 2.000 altså, memes, ja. bare på den her podcast. Ja. Og, og jeg tror ikke rigtig, at der er nogen, der lytter længere. Det er mest bare ham, og det er fint nok. Ja. Men du skal bare vide, Magnus, vi lytter. Vi lytter. Eller vi ser. Vi ser. Dine memes. Ja. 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 Men man kan sige, at det er jo ligesom, præcis som ligesom gener på en eller anden måde, laver små variationer fra generation til generation, og så bliver det ligesom sendt ud i ja, ja. igen. På samme måde er det med de her, de her dynamikker, at når du gør noget, så kopierer jeg det, men jeg kan ikke helt eftergøre det 100%, så jeg gør det med en variation, så er der nogen, der ser mig gøre det, og så gør de det med en lille variation, og så videre. Det er, svært at være original. Ja, du vil det er ligesom det der telefonspil, ikke? hvor man skal viske ind i øret, og så starter man Purple med Monkey Dishwasher. Ja, så starter man med at sige og så ender det med øh, en anden split. Ja, præcis. Gud, hvor kunne det være rart, tænker jeg, at det var den her videnskab, der var blevet til en kirke, og ikke dianetik. Ja, at det bare Hold bare... kæft, hvad havde det været fedt, hvis jeg, hvis Elrond han bare havde taget det her, ja. til ekstremerne. Bare <laughs> meme Meme-lord. Præcis. At du skulle sidde med to dåser med og skulle ja. måle, hvor, hvor stærk er din, din meme-score. Altså, hvor original ja. er du? hvor dank er du? <laughs> hvor Det dank, <the> dankest. Åh, <laughs> <laughs> oh, fuck man. Hold kæft, det var fedt. Bygge en international ejendomsportefølje og få, altså, øh, du ved, indoktrineret John Travolta, til bare at sidde. <laughs> But I can have cheeseburgers. Ja. Yeah. Og så er det sådan, når vi har fået resultaterne på dine mimetik score og lad mig bare sige, boom goes the dynamite. <laughs> Much score, such wow. ja. <laughs> yeah. Nå, no, men Dawkins i, den, i sådan, den måde han ser det her meme på, der uh. kan det, et meme kan være mode for eksempel. Det kan også ja. være teknologi. Det kan også være faste sproglige vendinger. Altså alt sådan noget, hvor vi udvikler på hinandens ting hele tiden. Yeah, yeah, yeah. Øhm, men også kommer med de her små variationer. Så ja, yeah, du, jeg ser dig gøre noget og så øh, kopierer jeg det og, og, og så videre. Ikke? Right. Øhm, og derfor så skaber vi også hele tiden nye memes og udvider dermed også vores kulturelle genpøl, så at, så at sige, fordi den her kopi, så skaber nye kopier, der ikke er helt mange. Jo, oh, men det er også, fordi han tager, han tager ikke bare, hvad kan man sige, et, et, et simpelt Sean Bean øh, og, f, f, freeze frame fra Ragnars Nej. Og så bliver det replikeret. Det er alt muligt. Altså, mm. det er, øh, hvad hedder det, pencil skirts ja. og Øh, øh, kulturelle, hvad kan man Banana hats Præcis, ja. det er alt... Okay. Ja. Jeg prøvede sådan at tage noget, noget rigtig kultur, <laughs> så... Altså, nej, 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 nej. Dum hat fra den der Dole-video i Japan, hvor han har bananer ude af ørerne, mand. Det ja, er ja. den... Ja, det er bare for at sige, at hans definition er jo på sådan et helt overordnet kulturelt plan, ja, ja. Ikke? Altså, altså ifølge sådan everything is a meme if you're brave enough, ikke? Ja. Men, men faktisk, så hvis man kigger på et endnu større plan, ja. så memes i dawkins verden en del af det, der hedder memeplexes, altså simpelthen sådan nogle forgreninger, ja. Og de har variationer tit tager os kulturelt i sådan meget, helt vidt forskellige retninger. Ja. Det kan være sådan sprog og traditioner og religioner, altså hvor der ligesom er, du kan nærmest se udviklingstræet, ikke? Ja. Hvor for eksempel alle abrahamiske religioner ligesom har den samme rod, ah, ja, ja, ja. og så har man kopieret det. Samme sprogstammer. Men i forskellige variationer, ja, som man på et tidspunkt, og så det er det ligesom forskellige memeplexer. Og så har du ligesom, men du har en fælles fast referenceramme, for eksempel at hotel hedder det samme på alle sprog. Ja, lige præcis. Ja, ja. lige præcis. Så yes. du har altså, og, og lolcats er bare sjovt, ja. på tværs lige af præcis. alle kulturer. Lige præcis. Modtaget. Ja. Øh, så, det er det, lige meget om katten tæller vietnamesisk. Ja. Den er stadig grineren. <laughs> ja, bare når han har en sjov hat på, så, øh, så griner vi alligevel, ikke? Det skal vi nok komme til. Ah, ja, tak. Øhm, men det er simpelthen et meme i sådan Dawkins originale definition af det. Ja. Altså en form for kulturelt gen, hvor vi hele tiden bearbejder noget internt i den her flokdynamik. Ah, det er fedt. Øhm, det er meget sådan, og det, på en måde, det, det, giver noget legitimitet til et begreb, som meget af sådan noget... Det er det der med, ja ja. og, ja. og det er så... Hvad man siger, fast forankret en del af internetkulturen og af moderne kultur, men alligevel er det så det er så decentraliseret at der er en, at, at at medier generelt mm. holder sig fra det. Ja. Det vil jo være oplagt at et moderne medie havde dagens meme. Det gør de ikke, fordi det ikke er en legitim måde at lave kultur på. Nej. Det, for, det foregår i internettet. Det foregår mellem folk. Det foregår ja. ikke fra en centraliseret. Det er counterkultur i sidste ende, ikke? Lige præcis, altså, lige ja. præcis. Ja. Men man kan sige at det er jo også det er jo den samme dynamik der også spiller ind alligevel, når man kigger på internet-memes. Fordi det er jo små variationer på det samme, som nogle gange forgrener sig ud og bliver til noget helt andet. Ja, ja. Øh, altså, det kan være variationer på, ja, en scene fra Ringnes Herre, eller øh, så er der en eller anden, der har sagt noget i nyhederne, så tager du det og twister det til forskellige situationer. Så det er jo præcis de samme dynamikker. Jo, men øh. altså, det seneste eksempel, det er jo faktisk fra her, da børsen den brand mm -hmm. med, med Pia Olsen Dyr, der tager et billede ud af vinduet hvor at der er sygt mange, der ser det, tænker på referencen med en lille pige, der står og smiler ind i kameraet, mens der er et hus, der brænder i baggrunden. Ja. Altså, man kan sige, den, altså, jeg tænkte også, mm. og den er så stærk i ens hjerne, fordi, og det er måske, det kan må være, det er 10 år siden, jeg så set det meme, og det originale meme sidst. Ja. Men det er bare, den ligger bare så stærkt i enheden. Det, det. det giver sådan nogle fælles referencepunkter. Det er det. Ja. Og man kan sige, at der opstår også en intern forståelse for, hvad et internet-meme betyder. Når vi ser det der billede af pigen, der står foran en bygning, jamen, så ved vi, at der ligger ligesom en eller anden betydning i det. Mm. Ja. Som man kun forstår, hvis man forstår memet på en eller anden måde. Ikke? Det er også ja. derfor, at du kan bruge et meme forkert. I, at, ja, i det, ja. ja, helt sikkert. Ja, Men det er sådan basically et meme, fungerer ifølge Hawking. Så øh, Det, som han især peger på, er meget præget af det her mimetik. Det er humor og jokes og ja. sådan noget. Fordi som man siger, så kan en gruppe af personer godt have en form for humor og jokes, mens en anden kan have en helt anden form for intern humor og, og, jokes. Altså, hvor der hvad kan man sige, intern i en gruppe eller en befolkning eller en kultur, er sådan en enighed om, hvad er sjovt og hvad er ikke sjovt, og hvad griner vi og hvad griner vi ikke af. Fordi humor hele tiden er noget, der bliver genskabt og genskabt og genskabt og, genskabt, og genfortalt og genfortalt. Altså, man kender jo det der med, at du ved, når du, du, fortæller mig en vidighed, så skal jeg genfortælle den til min far, fordi jeg synes, den var sjov, men jeg fortæller den jo ikke på samme måde. Nej. Og på den måde, så kan humoren og også udvikler sig i alle mulige retninger, ikke? Jo, men ligesom at forskning i vores univers betyder noget andet end ja. i videnskabeligt udfordret, men begge dele kan være morsomme, ja. men på vidt forskellige måder. Det er det. Altså, hvis jeg nu siger, at silke er lydløst, eller Lars Lykke kan ikke svømme, eller er så, ud... så, der, så der er der, nogen, der sidder sådan, nej, Lars han kan ikke svømme. Altså, fordi... Det er bare en intern reference, der er i det her univers, men der er sikkert også nye lytter, der sidder og tænker, Hva? er det kan han ikke det? Jamen, lige med det der, det, det, er jo, der bruger du et meme forkert. Fordi det er jo, Og det er jo, det er jo så faktuelt. faktuelt. Det er ikke en joke, det er Nå, rigtigt. Præcis. Det er, det er rigtigt. Ja. Altså har du set det nu? <laughs> Nej vel? Nej. Præcis. Nej, kun på sådan noget... Øh, ja, kun, kun til... <laughs> kun AI. Øh. Ja, eller... <laughs> Og det, det er sådan noget, ja han svømmer, men han har sygt mærkelige fingre. Altså. Ja. Eller til, du ved, når han bliver sat, altså sat i åbne spørgerunder eller et eller andet mm. på borgen, så, så kan man godt... Altså det er mere padle faktisk, end det er at svømme. Ja. Men, man kæmper i hvert fald for at holde sig omvendt. Ja, men ja. man kan sige, på pointen er sådan, at jamen, hvis du siger forskning til nogen, og de, og de ikke griner, af, af, ja, ja, ja. Øh, så er det jo fordi, de står uden for den her gruppe. Ikke? Helt sikkert. Øhm, så når folk kommer op til mig i byen og siger, at Tesla er ligesom en silke, fucking lydløs, så er det jo en version eller et meme, deres kopi af den dynamik eller øh, ting, som vi opfandt. Ikke? Ja, tak. Øhm, fordi humor fungerer fordi det er en intern ting i grupper og... Øh, i, I flokke og sådan noget Altså det er socialt Der er jo ingen der har interne jokes Kun med sig selv Der er jo ingen der Jeg sidder, Hå, det er der. Jeg sidder ikke derhjemme og sådan sådan <laughs> Kakao nissen har drys i dag Og så det sådan, sådan <laughs> Og så er det sådan du forstår, Det er kun mig der forstår det <laughs> Det er sådan en joke jeg, kan, jeg har med mig selv Kakao nissen har drys i dag <laughs> Det fede er at jeg ved Hvordan den der sætning er blevet til Altså du har siddet derhjemme og tænkt Hva, fuck, Hvad fuck Nu sætter vi bare ord sammen Det er sgu meget sjovt og så har du grinet over den, og dermed skabt... <laughs> Min egen interne joke, ja. Og indtil du siger den nu, så har du faktisk modbevist den anden pointe. Men nu den er den jo ude. Jamen, jeg var nødt til at have den ude, ellers er der jo ingen, der sætter... Så er det bare mig, der går... Så er bare dig, der klukker over den. <laughs> <laughs> ja, det er selvfølgelig. Yeah. Ja, jeg ved ikke om det er at have interne Hvis du har for mange interne jokes med dig selv, har du så ikke bare vrangforestillinger egentlig? <laughs> så arbejder du i hvert fald i sådan et multilayer, hvor du, du spiller... Altså, du har, du har flere personer yeah. inde i dig selv, og I har en intern reference. Yeah. Nå, men det her det, det bliver også lidt langt, men, men det er bare for at sætte nogle spilleregler for, hvad det egentlig er, vi ja, ja, ja. leder efter i historien, ikke? Det er dejligt. Og alle de eksempler, vi skal dykke ned i i dag, det er nogle, jeg har udvalgt ud fra, at der skal være det her element med imitere og kopiere, øh, men med små variationer, ikke? Ja. Og så skal der være den, en form for indforståethed. altså det skal være noget, man på en måde kan bruge som identitetsmarkører, eller til at signalere et tilhørsforhold til ja, vi, en vi gruppe, forstår hinanden. Ja, hvilket måske også er det mest akademiske og klogeste, jeg nogensinde har sagt i hele podcasten. Ikke? Øhm, og så skal der også være et element af, at de har et eller andet til fælles med et meme, som vi kender den dag i dag. Ja. Øh, så de skal også bare være lolleren. Det skal være For så lige at tage det helt ned på et... Ja, ja og på den måde, så svinger du i, øh, altså i faglighed. Ja. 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 og når man kigger på memes som den her imitation, så kan man altså se, at den interne humor, den går meget længere tilbage end internettet start. Faktisk går den meget længere tilbage end år 0. Uh, vi far, skal vi faktisk skal helt tilbage til før Kristus, for at finde nogle af de tidligste eksempler på memes efter den her definition. Ja. Fordi i år 3000 før Kristus, Hold da kæft, okay. der finder vi det første YOLO. Okay. Ja. Okay. I det allersidligste af det, der i dag i Tyrkiet, der øh, har den græske by Antioch ligget begravet ind til 1930'erne, hvor man begyndte at udgrave den. Og øh, siden 1930'erne har man løbet arbejdet med at sådan udgrave forskellige dele af byen over tid, og har man fundet de tidligste spor af det, der kan beskrives som en form for meme. Øh, nemlig det, man kalder for The Reckless Skeleton. Åh oh, nej. En psykopat, der laver power pose, lige inden han dør. Er det, er det, er det den klassiske? Nej. Hvorfor, hvorfor mooner han? Nej. Oh. Nej, det er ikke, det er ikke sådan. Det. har du hørt om ham der? Han øh, ham, der blev det, fundet på Pompeji på, på, med en spand på hovedet? <laughs> nej, der, der var en på Pompeji, der blev fundet, <laughs> hvor han ligger i en position, hvor det ligner, han ligger og forsker for sig selv. Ikke? Jo, jo, jo. Øh, og der, der er jo forskere, der har været ude og... Ikke i den slags forhold, rigtige forskere. Der har været ude og sige, nej, nej, det er nok nogle krampetrækninger. Han har ikke ligget og ned, den, den er blevet dækket til at lave. det, det, kan det være er det, han tænkte? Hvorfor, hvorfor tror du, han har købt, uh, hus lige der? Men der er jo stadigvæk... Altså, Pompey Wankman er jo et meme. Ja. Den dag Præcis. Som like it hot. Altså, ja, det er sådan noget uh, shoot out to this champ who thought he would uh, pull one last <laughs> one out. <laughs> ja, ej, der var også rigeligt med, med sæd i sidste afsnit, så nu skal vi ikke... Ah, hold op! Men på gulvet i spisesalen i det de her hus i Antioch, ja. der fandt man en mosaik af et skelet, der ligger sådan lidt hængslet, sådan lidt pimple like one of your friends girls-agtigt. Okay. Ø og så ligger den og drikker vin. Og henover, så står der simpelthen på græsk, Vær glad, lev dit liv. Så det er YOLO? Det er YOLO. Ø det er sådan lidt en opfordring til, at du ved sådan, hey, drik dig stiv, Nyd livet. Det, bak, ja. det er bare. Det, det er kort, ikke? Ja. Uh, det, er, altså, det, er, det er jo Dionysos. Ja, det, er, det, er jo yeah. Jamen altså. det, det kan man sige. Ja, det er den samme dynamik, der er i hvert fald. Ja. Og det her skeletmusik, det kan altså dateres til mellem 2400 og 3000 f.Kr. Ja. Og jeg tænker, at det må være sådan en kombination af sådan den der YOLO, men også det der gamle mine med ham, man, I don't always, but when I do. Ja. <laughs> I, do. yeah. uh. I, I don't always die, but when I do, I die drunk, ikke? Altså, ja. Og det er jo meget sjovt, men det er langt fra det eneste af sådan en mosaik, man har fundet. Okay. Fordi man har faktisk fundet ret mange af de her fordrukne skeletter i forskellige mosaikker og billeder rundt omkring. Ah. Og hver gang, så er der altid sådan en tekst, der er sådan lidt YOLO-agtig. Sådan lidt det er sådan kajolpakke, men ja. bare lige... Men er du død end over? Ja. ja. Man også fundet en i Pompeje, faktisk. Okay. Øh, et skelet, der holder to kander med vin, og som gør, altså, tydeligvis gerne vil give en fucking gas, ikke? Og så, øh, så er der, står der en tekst, hvor det kan oversættes til noget af at bruge din tid fornuftigt. Nej, det altså, griner Det er faktisk meget sjovt. Ja. og man har også fundet en, øh, en anden musik, også i Pompeji. Jeg tror, de, de, ligger på hver sin side af ham, der ligger og wanker. Ja, øhm, send... han har kun de musikker. <laughs> han hygger bare. Han tænkte bare, okay, brug tiden for nuft i nok. Ja, du lever kun én gang, ikke YOLO. Men, så send noget mere lige ud. Ja, men, men den, den her anden musik i Pompeji, det er sådan en Jack Skeleton-agtig type, der ligesom også ligger og gør sig til sammen med sin le, som så det er simpelthen mand med len. <laughs> Men dem. det er sådan en liderlig mand med len. Ja, og der står så også noget, kend dig selv, eller lær dig selv at kende, noget, ikke? Og de er alle sammen fra cirka samme tidsperiode. Så de her skelettyper, de har sådan en slags, du ved, advice animal, hvis du kan huske dem. Ja, ja. ja. Altså det er Microsoft Paperclip. Ja, ja. Altså, det var sådan der, det lige der, stikker der, der lige stikker der lidt Ja, de ja. her advice animals, det var sådan noget, ja, de gav der uh, alt muligt underlige filosofiske betragtninger, eller sådan tvivlsomme livsråd, sådan noget, uh. save time, uh, text and drive at the same time, ikke? Altså sådan noget. <laughs> wow. Ja, og på samme måde, så har ham her drankerskelet han er sådan et billede, altså med en tekst på, som man kender det fra et meme, altså det er jo det, rigtig mange memes er, at det er et billede med tekst, ja. hvor teksten så ændrer sig fra gang til gang, men essensen på en eller anden måde er det samme. Er det så samme, det er ikke samme font vel, som på alle memes? <laughs> Nej, jeg tror ikke, det er den der med impact. <laughs> men med feel? <Phil? laughs> Nej. Ja, Nej, det tror jeg ikke. Ja. Nej, okay. Ja, men det tyder altså på, at den her skeletfigur har haft en eller anden form for symbolik eller sådan forståelse. Ja, det er en marker. Det er en marker, ja, folk kender. Ja, de, der, der, er noget tilknyttet ham, som på en anden... Altså, Antikens DSB-hej, ja, hvor man er. Som en eller anden, der kommer og er kombineret af sådan en råd, der handler om det her med, jamen YOLO, øh, lev livet. Men det ender nok med, at du ligner mig, ikke? Altså sådan noget med... Du dør til sidst, du dør men, til sidst men, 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 men der er også vin her. Ja. Og min første observation, det er, det er sådan lidt et obskurt meme, men måske nogen kan huske det. Tilbage i starten, eller øh, sådan i midten af 2010'erne, der var der sådan en meme med et skelet, der spillede trompet. Der sådan... Ja. Bip. Og så skrev man i kommentarerne, Thank you, Mr. Skeletal, for all the calcium. faktisk <laughs> <laughs> Okay, det. <laughs> ja, det var det første, jeg tænkte på, det jeg så. <laughs> ja. Men det er lidt ligesom, at nu kan jeg jo forstå, at der er nogen, der har, i forbindelse med, hvor du har skrevet, på at der er noget med et Q&A-afsnit, mm. og så er der en, der har skrevet, hvorfor er det, Alexander ved så meget om sex og porno? Har yeah. du bare sige, altså? Du er god til memes. <laughs> jeg er et meme-king. Meme og jeg siger And intet. Eller meme-prince. Vi har selvfølgelig Magnus Men... Jeg prøver virkelig ikke at sige noget om mig i den her betragtning. Du, Ko, yeah. du ved meget. Yeah. Du har brugt meget fritid. Yeah, yeah. Du har forsket. Præcis. Ja. Yeah. Og det er sådan man ved, hvad, du ved, nej, nej, vi skal ikke ud i det. Ja, vi har the the, the virgin Porno watcher, og så har vi the chat uh, <laughs> chat meme king. <laughs> ja. Men jeg synes også, du, men men ham her, han er åbenbart sådan en fast figur ham her. Skal lidt den med de her to kanovin. Kanovin. Øh, jeg ja. synes godt at han kunne kunne tage en kartklud med også, fordi du ved. Han spiller helvedes det. Ja, det er så snart han drikker, det er så plads, med bliver på skassen på ham, det er fandme godt tørre. Det er så Caribbean eller hvad. Nej, men det er sådan, YOLO, det skal ikke tænke på at tage op. <laughs> Nej, det men, var det er Men det er ikke det eneste, som folk her tilbage i, i, det gamle Grækenland og Pompeje og sådan noget, de går og griner af til hverdag. Fordi i uh, 79 efter Kristus, der gik folk rundt i Pompeje og havde sygt gode griner på over Sator-firkanten. Sator-firkanten? den er grineren. Det altså, tror jeg ikke, den er. Hvis vi vidste, hvad det gik ud på, fordi det gør, nej, vi, nej, det, det gør vi ikke. Det er en meme, der er lost in time. Ja, okay. det er det, the, the original deep fried meme. Altså, <laughs> fordi det er sådan en firkant med 25 bogstaver i arrangeret 5 gange 5 og så står der, ligesom stablet oven på hinanden, ja. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Ha! Og, ja. <laughs> <laughs> <Let's> get, it! <laughs> og de hurtige lytter, de kan selvfølgelig også, de, de har selvfølgelig noget at opfatte, det er det samme forfrappet. Ja, det, ja jeg skulle sige, det, ja. det er anagram? Ja, ja. Og, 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 nej, forfrappet, det er vel pal, et palindrom? Pal, ja. Ja. Men det er også sådan, altså folk, hver gang folk i Pompeje, de læser den her firkant, så er de bare sådan, Hår kæft, det er så rigtigt, det der. Men, øh, det betyder ikke noget. Nej, altså, jeg ved ikke, hvad det sjove er, fordi vi er ikke lykkes med at oversætte den. Okay. Øh, det faktisk noget af det, der står i saturfirkanten, så vi ved ikke, hvad ind, vi ved ikke hvad indholdet egentlig er, af den okay. her skide firkant. Men typisk så var det en firkant, der var sådan, sat ind i muren, sådan, øh, når man skulle dekorere en bygning eller noget i den stil. Okay. Øh, og man har fundet lignende firkanter i andre gamle romerske byer i Frankrig og England og Syrien og Italien. Okay, så den, så den, er, er den er spredt sig? Den har spredt rimelig meget, men der er ingen, der aner, hvad de her ord i firkanten ja, det det. egentlig betyder. Men... Ja, de staves jo ens forfra og bagfra, men de er ikke beskrevet i nogen kilder. Så man har bare fundet de her og været sådan, okay, folk kan godt lide den, og de vidste ligesom, hvad det betød, men... Antageligt. Antageligt. Er de, eller, også er det så har de, eller så har det også været joken, at prøv at høre nu, sætter vi nogle fucking firkant op, der er nogen i 2024, der kommer til at undre sig sygt meget. Eller der er nogen i byen her, der kommer til at undre sig over, hvad fuck det her det handler om. Altså... Ja, det er jo igen ideen om at det her det er en samfundsbred reference som bare er lost in time eller at det er en eller anden marker. De, altså de altså kørende gutter. sælger, ja. der lige har brugt et par netter hister her på lige at køre nogle mur nogle plader op et sted. Ja det kan jeg jo enormt godt lide. Ja. Altså tanken om, at, er det er noget tusindvis millioner af mennesker har fattet, eller at det er bare én kammerat, der har hygget sig, og så er der ikke nogen, der har tænkt, ja, ja, ja. ja, man ved det ikke, men man finder dem på bygninger og alle mulige steder. Og det er fedt. i, det er virkelig gamle fedt. Ruiner og sådan noget. Og, og ja, det må jo være definitionen af et meme. Altså forestil dig, hvis vi bare hang et billede op af den der øh, hund, der sidder i, i en ildebrand og siger, this is fine. Og så vil, for, så vil folk jo stå om 3.000 år og være sådan, hvad fanden i helvede er det? For men den noget? har det jo ikke fint. Nej, den har det jo ikke fint. Ja, arbejder den på børsen? Eller er det Brian Mikkelsens hund? ja, men, øhm, men der er ingen, der aner, hvad, hvad betydningen er for det her. Og sådan er det jo også. Altså, det virker til, at der, der har været en indforståethed. Ja. Dem, der ligesom kan det, ja, det er jo gæt værk. Ja, men... Øh, det er men det er jo ligesom... så ikke nedarvet, fordi igen, du faldt ikke referencen. Nej. Du er så fucking altså, spurgt. Ja. Det er det, der er sket. Men der er nogen, der mener, det faktisk har, øh, kan kobles til abracadabra som var sådan en frase der også opstod på et tidspunkt. Ja ja. Øh, men som også som heller ikke rigtig betyder noget, men som blev sådan en en, en ting man gik og sagde, og som så tillagde man noget magi og så noget på et tidspunkt. Ja ja, to Pokémon'er. Ja ja. Ja, lige præcis. Vigtigst af alt. Så så der er nogen der mener måske at det er det sådan lidt det samme, måske det er noget magisk. Ja, who knows. Ingen ved det. Ja. Men hvis du siger det tre gange i streg, så Ja ja. Og så kommer der et med to kander vin ud. Mega fedt. <laughs> en form for old school version af Beetlejuice. Ja. Det, det, er præcis. Ja, det er en anden form for juice, han er med ja, er præcis. Men, øh, men der er altså en eller anden sådan betydning, som er tabt. Og sådan er det også med internet-memes den dag i dag. Der er jo mange memes, du ser, som, som du ikke fatter. Altså, det må være sådan, min mor hun har det inde på nettet. for hver gang jeg viser et meme til min mor, så er det til den der. Og oh, nu skal jeg lige have brillerne på. Er det en, du kender ham der? Så er det sådan, nej. Hey, hvad står der? Det er jo på engelsk, hvor det sådan, ja, mor, glem det. Så er det sådan, hvad, hvem er det? Og hvad laver han der? Hvorfor er han op på den bygning? Hvor det sådan, mor, det, mor det, du skal læse teksten. Jamen, jeg forstår det. Okay, altså, det er Så nok. fuck det her. Ja. <laughs> du. det må være sådan, bortset fra dengang, da man skulle slæbe folk halvvejs igennem byen, for at se en plade, hvor der står, altså 25 bogstaver, det er sådan, du fatter det ikke, far. Nej, der er også været en man det. Du er så fucking gammel. Du, er du er så gammel, altså. Er det sådan noget ind fra TikTok, eller <laughs> I får firkantede øjne, da I begynder at sætte ild til jer selv. Lad være. Ja, men det, der er bare et eller andet med, at du ved, at memes, de har den der karakter, if you know, you know. Ja, det er en... Det er en, det er en jamen, I bund og grund er sådan lidt esoterisk, ikke? Ja. Og så er de vel overhovedet ikke, ja. fordi det er open source samtidig. Ja, fordi der står jo ingen beskrivelse af nogen steder heller, altså hvad en jernkat er for noget. Så på samme måde er det altså også med de her sato firkanter, at betydningen fedt. på en eller anden måde er gået tabt, ikke? Nej, det er meget nemt. Det er en pop-tart, der er også en kat. Nå, ja, Altså, man det, behøver, forestil, det, er self-explanatory. Men forestil dig, at man om 3.000 år gravede et af nutidens memes op. Altså, at du gravede en young cat op, for eksempel. Det vil jo ikke give nogen mening, en arkeolog, står der. Nå, katte i 2011, lignede om bare åbenbart rigtig meget såkaldt pop-tarts. Altså, <laughs> <laughs> det <laughs> er så det er altså, det er nogle af de allerførste memes, som er helt tilbage som fra før Kristus, men også hvor rigtig meget betydningen måske er, er, forsvundet med, med tiden. op. Det er måske også sådan lidt et stretch at kalde det for memes, men det er det jo lidt i det den Det var der, det nok dengang, men i dag, der ved vi det ikke, fordi det er jo det, der er sket. Det er fortabt Og tiden. det er det jo i hvert fald lidt ud fra Dawkins definition, det her med, at jamen, der er i hvert fald nogle variationer på tværs af, af, af store afstande. Ja. Øhm, men det er langt fra de eneste eksempler på noget, man kan beskrive som tidlige memes eller interne jokes. Fordi at selvom idéer og tanker på det her tidspunkt slet ikke spreder sig så hurtigt, som det, det gør i dag, så spreder det sig jo trods alt. Altså et internet-meme i dag kan jo... Det kan opstå på en dag, og så være væk dagen efter, så hurtigt går det. Ja. Øh, og så går der tre uger, det er så der, jeg opdager det. Og så ja. går der så fire år, så der, du opdager det. Ikke? Ja, ja, og så... <laughs> og så videre. <laughs> ja, Hår kæft, mand. Fuck der it. fik Obama lige den. <laughs> Nøj, du håber ikke, han har set, så bliver han godt nok sur over det, jeg kritiseret. <laughs> Ej, hvor hissigt. Ja. ja, men på det her tidspunkt, der tager det jo flere år, altså måske endda flere hundrede år, for nogle af de her symboler og figurer, de, de rejser verden rundt, fordi man Altså, det ved jeg ikke, om folk, de ved, men før og nu, der havde man jo sygt langsomt internet, for at sad, at det ikke var opfundet endnu. Så man det sig, så internet, altså, det var vildt, altså, en mand, der løb til Martin. Ja, der altså. var pænt meget lag på. Altså. Ja, det var man. Hvis du synes, <laughs> synes seks uh, millisekunder, det er svært, så skulle du prøve det her. Og det kunne være vildt, hvis man... Nu sender jeg lige en meme til min ven i, i det østlige Grækenland. Har han set sator firkanten Så sender du en gut ud og, og løber, og så kommer han bare ind, kig på det her <laughs> Hvad har du løbet til? Push to the limit! <laughs> Også bare fordi, dengang var det fuldstændig legitimt, at du sagde, for kæft, man det griner min far for af. Yeah. <laughs> ja. Jamen for helvede, det tog noget tid. <laughs> Sidst prøver vi i Germanien for helvede. <laughs> Jamen, vi laver tit jokes med det der da Det var det gik ud over ikke? Men altså, ja, ja. jeg har lige skrevet en joke ind Til en, til en episode om et par uger om Esbjerg Altså det der med Ah fuck man Rindende vand Og fagfjernsyn Er ikke kommet til jer endnu Dengang det var Vidderligt lidt lidt I <laughs> den fucking landsby i Germanien De har bare ikke hørt den skid Om <laughs> hvad fanden er akvadukter Kan man lave det eller hvad Ja Klokker <laughs> Men øh, et meme Der virkelig gik viralt Verden rundt øh, Det er nok det Som man bedst kan beskrive Som lolkattens tibollefar nemlig de tre harer. Og det er lidt som navnet antyder, altså det er tre harer i en cirkel, som ligesom jagter hinanden. Ja. Øh, de løber ligesom rundt i sådan en cirkel. Øh, og du har sikkert set det før, fordi det er på sindssygt mange bygninger. Og det, er lidt, det der er lidt specielt, det er, at deres ører er lavet til, at de smelter sammen, så der er faktisk kun tre ører til tre kaniner. Okay. Hvor der burde være seks, ja. Men det er så fordi, at kaninerne ligesom deler ører. Ja, så der ligesom er et overlap mellem, hvor kanin, kaninernes andet øre skal det sådan være. det, det står det, du, hvad jeg mener. <laughs> det er The Human Sensor Beat, bare med, med, med har. Ja, eller sådan det der, du ved sådan nogle gange, har man måske set det der billede, hvor et, der er Queen-album for eksempel, hvor deres ansigter ligesom er sat sammen, men så ja. deler de øjnene, Ja. Så er der ligesom sådan kun ja, ja. fire øjne, men det er tre personer. De er tre siamesiske harer. Ja, ja præcis. Men de er kun det samme ørerne. Ja. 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 Jamen, det er en perfekt beskrivelse. Lytterne er ikke i tvivl om, hvordan det ser ud. Nej, der, I jeg behøver er, ikke google der. det shit. Altså, I kan se det for jeg Bare lukker øjnene. Ja, ja. Men øh, det er ligesom sådan, det er en illusion, øh, som folk omkring fem, øh, år 500, de, de fucking elsker på det her ja. tidspunkt. Øh, og nu så jeg til oldefar, men det er me måske mere om forgængeren til de her super lame AI-memes, hvor, hvor du ser et eller andet italiensk bylandskab. Og oh, hvis du lige squinter, så er ja, det... Ja, så er det Jim Keanu Reeves. Ikke? <laughs> ja, ja. ja, det er sådan lidt sådan, du, du ved, when you see it, you see it. Ja, lidt på, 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 uh, ja, der med, med benene eller en eller anden, der har bukket sig ned, så ja. det ligner den anden to ude og sådan noget. Ja, ja alle de der. Ja. Og de synes, det er det fedeste på det her tidspunkt, omkring år 500, at gå og, og pege på de her har, og være sådan, ja, habitus, kan du se det? Altså... Har øh, de er også den her? Jo! High-fives! Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er helt Sato, Sato -firkanten, den er lort nu. Nu skal vi have harer, Men øh, den her illusion med de her harer øh, starter faktisk i Kina i Sui-dynastiet omkring år 581 til 618. Ja. Men det spreder sig mega hurtigt, eller du ved, så hurtigt som det går i. Som har ja, kan så, løbe. I 500-600, ikke? Ja. ja. Øh, I 500-600 lag. <laughs> Men... Øh, det kommer hurtigt til Europa, og især England, hvor man tager det her symbol til sig. Og man bruger det altså til at dekorere bygninger og fortove og sådan noget. Og i England, der bruger de det faktisk stadigvæk den dag i dag, når de for eksempel skal dekorere facader, eller What? gerne vil imitere gamle bygningsstile, for eksempel når de nogle gange laver renovationer i det indre Ej. London, eller sådan noget, skal bygge noget, der ikke... Så lige smide tre har på. Ja, så Ej. det er på med harerne, så, så passer Så er sgu ikke nogen, der kan se, at det her det er moderne beton. Ah, nej, nej. Ja, men det siger bare noget om, hvor kraftfulde de her memes egentlig er, at de stadigvæk består i et eller andet omfang 1.500 år efter. Ja, det er et stærkt meme. Ja, Altså, der er keyboard cat. Ja, fuck af. Ja, jeg tror ikke, han holder så længe. Taste on Sunday. Let mig sige det. Eat shit, man. Jeg tror ikke, de der dumme TikTok-memes de holder 1.500 år. Der er ikke nogen, der kommer om 1.500 år og sådan, hey, skal vi lige tage hende der hit-or-miss-girl, og så <laughs> eller en der, der, du ved, der lige laver en TikTok-dans, mens hendes barn er indlagt med rotavirus. <laughs> <Ja>. Nej. <laughs> Nej, jeg tror jeg ikke... Kan vi få den på en bygning, eller hvad? <laughs> det tror jeg ikke kommer til at ske. Nej, precis. Ja, men man kan finde mange eksempler på det her gennem tiden, og med rigtig mange af de her symboler, der kan man også diskutere, hvor meget de igen har til fælles med de her... Jo, jo selvfølgelig. I dag, selvfølgelig. Ikke? Fordi det er bare symboler, som på en eller anden måde har, har spredt sig. Øh, men de passer jo altså stadigvæk ned i den her evolutionære måde at definere memes på. Men hvis du spørger nogen på Reddit den dag i dag, om de tre har er et et dank meme, så vil de nok halshugte der for det, ikke? Øhm, Og vi skal faktisk et stykke op i tiden, før vi for alvor får noget, hvor man bedre sådan kan lave en en-til-en sammenligning med de internet memes, vi har den dag i dag. Ja. Øhm, så vi springer lidt i tid, vi springer op til 1870'erne. Hold da kæft! Ja, det er lidt spring. Ja, det er mere end tre spring i hvert fald. Ja, men vi bliver dyreridde til gengæld. Hvor for helvede. Vi skal til det viktorianske England, hvor øh, en gut simpelthen gjorde katte memes. Populær. Det originale cat-meme? Det originale cat-meme. Fuck, hvor nice. Fordi her i 1870'erne, der er fototeknologien efterhånden nået til et punkt, hvor den er kommet mere ud af. Den starter med at være en meget snævere kredse, og nu begynder det at nå dertil, hvor at øh, også relativt almindelige mennesker egentlig... Både du kan i hvert fald købe det. Ja. Altså eller du også kan ikke... du gå ned og betale for at få taget et foto. Et wet plate en eller anden Og en af dem, der har fået kameraet i hånden, det er en gut, der hedder Harry Pointer. Fordi han ligesom pointer kamera. Ja, det, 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 er derfor, han blev født, fik den navn. Han lyder også sådan lidt, som om du gerne vil lave en, her, en Harry, Potter rip-off, og lige skal lave det legal i det <laughs> og man er ikke som... Altså, ja, ja, han er ikke nøgleforvalter. Han er mere en form for pedel. <laughs> <laughs> Havred. <laughs> <laughs> Pedelt havvede. <laughs> You're a kisser, <gizzard>, Harry. <laughs> Han er jo ikke en kæmpe, han er bare en storkal, ikke? <laughs> Den her fluespænger fra Skarve, for helvede. <laughs> ja. ja, men indtil det her tidspunkt, der har det her med at tage billeder, det har jo ligesom været noget, ja, det har været forbeholdt det finere selskab, hvor folk som på en eller anden måde har været tech-geeks på Og det her Og døde mennesker. Ja. Hold kæft for, at der tage taget mange billeder af døde mennesker. Ja. Og dengang kunne man jo ikke photoshop. du ved, det der stativ ud, som holdt deres hoveder. <laughs> hvilket er så fucking creepy men det bliver det bliver en ting, fordi takket med, at vi får mere og mere kamera og, ja. og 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 tænke på, så vil vi jo gerne, vi vil lave en, en youtube serie på et tidspunkt med, ja. hvor vi viser en anden grineren billeder fra historien og skal prøve at forklare bag, baggrunden. Mm. Så det skal nok komme min og ja. Men men det er bare for at sige, at det har indtil ja. nu været meget forbeholdt de her. Altså, det var ultra -rige. Techies, øh, ja, ja, det er first wave. Altså. Ja. Ja. I Danmark der var en af de første, der havde fotografieapparat eller der gjorde utopiapparat, som som det hed. Det var Peter Faber, der har skrevet sig en voldsom trængsel og alarm. Og det er kun fordi han også var telegrafist og sådan en school nørd ikke? Ja, ja. Øhm, Han ville også gå VR-briller, som en af de første. Ja, ja. <laughs> ja. Ja, dengang der tror jeg bare, at det var briller. Det var bare fedt nok at kunne... Sådan, kan man fikse en syn? Ja. <laughs> men øhm, Harry Pointer, han er også en nørd, kan man sige. Han er et tidligere militærofficer, men her i, i starten af 1970'erne, der har han så fået fat i et fotografiapparat, og har åbnet et lille studie i Brighton i England. Okay. Fordi nu hvor fotografiet er blevet mere udbredt, jamen, så er det også me blevet mere almindeligt at gå ind og købe I hvert fald et portrætfotografi af sig selv ja, på et eller andet tidspunkt selvfølgelig. Og øh, der er sgu ikke rigtig gang i forretningen Og Det er fordi folk bliver pisse bange, fordi nu de har, hvis de har fået lavet en til en billede af sig selv Så bliver de sådan, hvor, hvor er jeg henne? Ja, jamen, der, men der var meget overtro forhånden med fotografiet i kamera. Det, Det, det skal vi nok komme til i øh, ja, ja, ja. et andet afsnit på et tidspunkt ja. Men det går lidt af helvede til Oh, for hans, hans forretning. Der er ingen der vil købe portrætter hos ham, så det meste af tiden der går han egentlig bare sådan noget ved og sysler lidt. Og oh, sit øh, Atelier ikke? og primært tager billeder af sin katte for ellers skal han jo tage billeder af. Og det er lidt noget han gør for sådan for sjov, men også for at øve sig på sådan kamera og portrætteknik. Og øh, nu tænker jeg at jeg vil vise dig et par af Harrys billeder. Oh, nej. Og så skal du beskrive Nå, nej. hvad du... Øh, det er ikke sådan, at der sidder fire katter rundt om en por og spiller poker, vel? Men nu skal du ikke lige... Øh, nu skal ikke ødelægge det, før jeg har fundet det til dig. Jamen for helvede. Selvfølgelig, det er dress up cats. <laughs> du kan da den her. Det er Aristo Cats. Ja, nu prøver at se. Ej, øh, må jeg lige se her. Det er jo katten, der tager et billede. Ja! The det. photographer står der. Ja, det er en kat med et kamera. Ja. Så det ligner en tage billeder. Der er også det her. Katten på den på en væltepæler. ja. <laughs> Hold nu kæft, hvor er det dumt. Ja, der er ligesom et, et, et tema. Der oh er det her med, at han ligesom... Ja, nu ved jeg jo godt, hvem hans klientel bliver, fordi det der, det går som varmbrød. Ja, ja. Og, og det, er, det er sådan nogle damer over 50, der har alt muligt nips og Blomster, der er ikke rigtige blomster, og fucking, altså, der, der er så mange gardiner i de vinduer. Man tænker, du kan ikke sætte en gardinstang mere op her. Hvorfor fanden har du så meget <laughs> Jamen, det Jamen, jeg ved ikke, hvem klientel det er, men op, det, det, kommer til, det kommer til at gå som varmt brød, kan jeg godt sige dig. Det er folk, der hører Mørkeland, for helvede. <laughs> <laughs> men uh, Harry, han starter egentlig med at lave små scener med sin katte. Altså, me, mere sådan normale scener, hvor de sover, eller bare ser super cute ud, ikke? Men... Så begynder han også hurtigt at lave de her billeder, hvor de ligesom kører på cykel, eller står på skøjter, eller sidder med et fotografikamera, eller vasker tøj, eller et eller andet. Og de her billeder, dem fremkalder han og hænger op i vinduet til sit studie, for at vise, hvor god han er til at tage billeder. Jeg kan få ting til at sidde stille. Ja, og folk de fucking elsker de her katte. Ja, de kommer selvfølgelig, åh oh, det er jo smart, fordi er der kommet noget nyt? Mm. Arh, det er, det. det er fedt. De stemmer sammen omkring øh, galleri for at se billederne af de her katte, og folk synes jo, det er mega griner sådan, så vasker katten op, det gør katte jo ikke, det, det er mennesketing at, at vaske op. <laughs> altså. Det der, det er jo min onkel, da han viste mig Sims 1 tilbage i sådan noget, hvad, midt 90'erne. <laughs> hvad, så vasker med computeren op? Det. Ah, nej, nej, men det var sådan, du ved, så da de stillede talakterne på gulvet, ja. Så var hele familien bare færdig. Nej, <laughs> det gør mennesker slet ikke. <laughs> Ja, det gør de i Sims. Ja, Præcis, men sådan, what the fuck, dude, det er et spil. <laughs> Jeg ja, har så tisseren på gulvet, det må ikke. Han er vildt, det, det er bare et og Hvad fanden laver du, mand? Ja. ja. Men der går heller ikke så længe, før folk de begynder at tage deres egen katte og kæledyr med ah, Harry Pointer, så han kan tage billeder af dem i alle mulige skøre situationer. Altså, noget sådan, de kommer ind og kan du få mig nogen til at slå græs? <laughs> altså, <laughs> kan du ikke den her kat op på en stor og for den til at ligesom at se sådan lidt trist ud, og så må skrive, skrive bagpå, hvor der står, hæng der og sådan noget. Ja. Ja. Og inden længe, så er Harry Pointers fotografier, det er nogle af de allermest eftertragtede i det viktorianske England. Ah. Både det at, altså, at få taget et sjovt billede af dit eget kæledyr, men folk køber også de fotografier, som han har taget sin egne katte. Og ah, det er smart. Fordi man skal huske på, at på det her tidspunkt, det er jo ikke super nemt at kopiere fotografier. Nej, nej, så det, altså, og du kan ikke gøre det godt. Nej. Du er nødt til at have en original. Ja, så tit så findes det kun meget få kopier af det samme billede. Så det er også en form for NFT, egentlig. Han, Ja, det er faktisk meget musik. godt. Øh, men de blev simpelthen kendt som The Brighton Cats. Brighton Cats. Og øh, der er jo ikke den rimand med respekt for sig selv, der ikke har et fotografi liggende af en griner kat, der laver tapas, eller springer <laughs> i eller et eller andet lort, ikke? Altså. Det er det, hvis ikke du har en, hvis du ikke har en cryptopunk, ja. eller en, en ervekat, der har, ser lidt træt ud, ja. så har du ikke noget ved musikken, jo. Det er det. Ja. Og populariteten mm. stiger kun, Harry han opdager, at folk synes, det endnu mere griner, hvis han lige tilføjer en lille tekst nedenunder. For at så pointerer han selv, at et relativt mundænt billede af en kat automatisk bliver meget sjovere, hvis man lige laver den rette billedtekst til. Altså, nu begynder det at blive memes. Det er et fucking kattememe, det her. Altså, <laughs> ægte -meme. Også fordi han laver det her, så nu viser der et billede igen, ikke? Det ja. er tre katte med en tom tallerken, og så teksten. Bring us the dinner, Betsy. <laughs> okay. Det er den originale, I can has cheeseburger. <laughs> Ej, det er fedt nok det der, og mega dyrt, <laughs> ja. men man ved også bare på en eller anden måde, så, og det er måske. jeg ved ikke om det er måske også en del af, det er jo ikke Dawkins øh, hvad man siger, reference for memes, men det der med, at der også er en udløb på det, altså det der med, mm. det er det skal lidt være en, en contemporary ting, det skal være en midlertidig ting, Ja. altså fordi, lidt ligesom med, både med NFT og krypto og sådan noget, altså der er ligesom, der er noget, som holder for evigt, som er tidsløst, mm. og så er der noget, som er, Middeltid, fordi det er ligesom i vores nutid. Det er referencen er stærk lige nu og her. Det er klart, der er, der er et element af aktualitet i det, tror jeg. Og, og meget af det her med, at jamen, det er en dille, fordi man hopper ligesom med på et meme, og så kører du den ligesom ud til, at den ikke længere er fed. Og så er der nogen, hvor man kan sige, hvor hvor rammen er tidløs. Ja. Fordi, du, fordi den er så ja. bredt anvendelig. Men man ved ligesom, at et meme har ligesom kørt distancen, når... Når jeg viser det til min mor, hun siger, nu får jeg lige brillerne på. Nå, det har jeg set. Altså så... Okay. Ja, så okay, videre. Ja, så videre. Det, det er dødt. One does not simply continue showing berit memes. <laughs> nice. Hun er den, der afgør. Altså hun er meme-bødlen, der <laughs> for lov at aflive memes. Hvem skulle tro, hun boede i et relativt nybygget hus lige uden for Herning? Det skulle man ikke tro, men den er god nok. Hvis hun har set det, så er det dødt, dog. Ja, præcis. Ja. Men gennem sin karriere, der uh, tager Harry altså sindssygt mange billeder af sin katte. Uh, nogle af dem er selvfølgelig genganger af altså, den samme situation og tekst. Men ifølge The Photographic News, så har han i 1872 allerede lavet over 100 forskellige billeder af katte. Shit. Og 12 år senere har han fået udgivet over 200 forskellige Brighton Cats i forskellige former. Hold kæft. Øh, men de bliver især sindssygt populære, at de begynder at trykke dem som postkort. Ja. Og som sådan nogle små business cards, som folk de kan B give til hinanden. Business cards. Ja. Så det er, du, det er et lolkat Pokémon kort Ja, det er Dragoheads. Ja. Det er, Drago heads. Yes. Det er ja. caps. Det er på at være caps, egentlig. Det er det. Ja. ja. Men, der, Kats. Der, men i det her, der er der, jo, en, der er jo et element af den samme fascination, der er med katte på internettet den dag i dag. Altså, sjove billeder af katte, er en sjov tekst, og så har du ligesom arketypen på et meme. Ikke? Ja, det, det er i hvert fald den, sådan, den bredest mulige ja. forståelse af, ja. at det er noget, man kan. Og der, der er jo et eller andet med katte, som der ikke er med andre dyr. Altså, der er det her med, at altså, prøver også til billeder af hunden, for eksempel. Men det får bare ikke den samme succes. Og på samme måde, der findes jo ikke lol-dogs på internettet. <laughs> altså... Jeg kan godt lide, at det er sådan... Altså, hans, altså Pointers karriere er videre lidt, ligesom Kasper Drømmes karriere. Og de responderer fandme dårligt, når han når jeg sandwiches. Som Så er det fucking fuck sandwiches. Så er jeg en kebab kind of guy. Det ja, kan jeg skal, skal jeg jeg godt du høre, hvordan det gik Harry Pointer, da han kritiserede Mr. Beast? Det... <laughs> så er det fucking slut, mand! <laughs> Harry Pointer han dør i 1889, øh, og der er det som en relativt holden mand, men formue primært baseret på meme-billeder og katte, som han har solgt. Så det er Kasper Drømme. <laughs> ja, øh, og vi er, jo, vi er jo aldrig rigtig stoppet med at tage søde kattebilleder. Altså bare nogle ja, få ja. år efter Harry Pointer dør, der er der en anden katte Harry. Uh, en gut, der hedder Harry Freeze, der går ind og overtager trenden. Altså han er en copycat, kan man sige. <laughs> og så freeze han også. Ja, han går simpelthen ind og begynder at tage bag, øh, den ja. samme type billeder af katte i ja, ja, ja. mulige situationer. Men de bliver især udgivet i magasiner og bøger for børn op gennem 1920'erne og 30'erne og sådan noget. Så meme bøger. Ja, og sådan, så tror jeg, at man bruger dem til sådan en på at se katten. Den, den handler ind? Ja. <laughs> så det er vidderligt. Altså, det, er, det er stille versionen af miser og vaps. Ja, også fordi øh, jeg fandt nogle eksempler dybt inde på internettet, hvor de også blev brugt sådan under 1. Øh, verdenskrig. Og hvor det er sådan noget med sådan, supporter og troops, og så er det sådan en kat, der kan <laughs> <høre>. <laughs> Katten siger, at du skal rejse på landet, for hun går blive bliver bombarderet. <laughs> Katten støtter ikke, Kaiser Wilhelm, gør du. <laughs> der må have været lidt ligesom, at du ved, positive Randers memes. Så har der været nogen i Kaiser Wilhelms regering, der har lavet positive Kaiser Wilhelm yeah. Ja. katte memes, hvor den sidder med den I der lille tyske... I can have Kaiser hjel. Wilhelm. I can have Reich. <laughs> Det var skrækkeligt. Ja. Men det er også i den her periode, vi begynder at se flere og flere ting, som man kan sammenligne med de memes, vi ser på nettet den dag i dag, ikke? Ja. I 2021, der bliver der udgivet noget, der minder om et andet meme-format, som jeg også holder rigtig meget af, nemlig den her med expectation versus reality. Altså den her med, ja. hvad du ligesom forventer, og hvad der ligesom, hvordan det faktisk forholder sig. Ja. I 1921, der udkommer det her billede i magasinet, The Judge, og det kan være, at du lige kan beskrive, hvordan okay. det er. Okay, det er uh, en, en meget statlig, uh, flot uh, mand. Ja. Meget, meget pæn, meget velklædt. Uh, butterflyen sidder ultra skarpt, og altså, fritsen, den er god. Uh, ansigtstrækkende perfekte, og der står simpelthen, How you think you look when a flashlight is taken. Og så ved siden af er der et billede af, altså, jeg kunne have tegnet det der. Ja. Altså, det, det er virkelig sådan en altså, Storm person. How you look? How you really look? Ja. Så det er sådan en, du tror, du ser fucking god ud. Ja, og så lige nu noget, der smeltede ind ja. i oven, ikke? ja. det er dit, dit, dit din, din fornemmelse, da DKBN-fotografen, han kommer ja. ind på Svejgrose i, i Vejle. Du og, du tænker, skuffelsen, når du ser billedet <laughs> lørdag morgen. Og ja. tænker, Nå, no, så den Iceman-t-shirt, den var stram. Okay. <laughs> yeah. Satan. Hold kæft, nogle flamager der under armen, Men det var prototypen på det der, you versus the Guys, he tells you not to worry about, ikke? Yeah. Uh, men det stammer altså fra det her magasin, The Judge, og det er sådan et form for mad magazine, det er sådan en humor ja. de originale basserne, eller <laughs> okay. uh, Og meget apropos uh, blækspruten, så The Judge, de krediterer et andet magasin for det her billede, nemlig det, der hedder The Wisconsin Octopus som blev udgivet på University of Wisconsin frem til 1959. Så et lille bitte, bitte, uanset et universitetsmagasin, er, som han har opfundet et meme. Ja. Det bedste af memes. Ja, også fordi de har flere af dem. Det her memeformat er relativt fast det, de bruger. Der er også et her, hvor der står arranging a date. og så på det ene, der ser det virkelig hyggeligt ud, og på det andet... Der er det en, der har fået det dårligt. Ja, der er simpelthen, altså, uh, as your roommate describes her, og han er så lidt sådan, du ved, han står der og er sådan, wow, hun prøv er flot, Hun dig. er og... flot, og så er det så, as she is, hvor hun så kommer hun... ned ad trappen, og så er hun jo mega tyk, jo. Hold kæft for grineren. <laughs> Fat -fat fobisk meme, og <laughs> starten af 1900-tallet. Ej, jeg, jeg, siger ikke, at de er alle sammen elskede. <laughs> det kan <laughs> også være, at the Sator Square, eller Sator firkanten kan sådan... Det er bare sådan en kæmpe racistisk ting. <laughs> Det er bare fuck bærberne, man. De er fucking assholes. Ja, og det kan være, det der for meningen gået tabt, fordi du er sådan, nej, det er, er satme ikke så godt, vi har skrevet det på alle vores bygninger. <laughs> vi må håbe, at sproget udvikler sig i en grad, så der er ikke nogen, der tænker over det her. Ja, ja. så står der bare, at de, de stjæler i helvede til, mand. Det er deres lange naller. <laughs> Men, øh, men de laver simpelthen <laughs> på den her Octopus den allerførste version af det der... Expectation Reality-meme. Ja, ja, som stadigvæk lever den dag i dag bedst. Ja, jeg skulle i synes bedste det er det, jeg jeg jo ikke for sjovt, at jeg lige før ja. et, et af de bedste memes. Det er lidt den samme idé, der også ligger bag det her Mom, can we have, no we have at home, ikke? Ja. Øh, og i 1930'erne, der kommer der et andet fænomen på banen, som vi også kender fra internet-meme-kreds den dag i dag. Nemlig creepypasta. Nej, er det rigtigt? Creepypasta, det er sådan for, for dem, der ikke ligger med på det, det er nogle gyserhistorier, som folk ligesom spreder på nettet. Øh, og det gør man så ved at copy-paste dem. Øh, og der er navnet Creepypasta. Ja. Øh, men i 1930'erne i USA især, der bliver det populært at sende kædebreve til hinanden. Altså et brev, du sender nogle gange til nogen, du kender, og nogle gange til nogen, du ikke kender. Ja. Hvor du så opfordrer til, at de kopierer brevet, og sender det videre til et eller andet antal andre. Så sms'er i startnullerne? Ja. Altså det er totalt det samme, også som når man fik de der mails tilbage i nullerne, hvor der stod sådan noget med, send det til fem af dine venner, eller din kæreste slår op med dig, og jeg sidder der, hot jokes og er jeg er hverken venner eller kæreste. <laughs> Så jeg ignorerer det bare. <laughs> ja. Crime writer. Ja. Og jeg har aldrig fattet, hvad det er. Hvad... Nej, altså min mor fik ikke krav. Det var derfor. Nå, husk Den nu, jeg ikke at sende fucking kæde besked i 2006. Motherfucker. <laughs> <laughs> Satans. Det, hvem skulle have troet, at det var hans nummer? Ja. Ej, der var stået 666 til sidst. Pokkers! Okay, Nå. No. Motherfucker! Nå, no, du fik kun sendt til syv og ikke otte. Som... Ja, præcis. Ja, men så er du selv ude om det. Ja. <laughs> ja præcis. Så var... <laughs> Talk <tryk> is easy <is, is> not. <laughs> <tryk> så du selv ud om din morgen dør. Ja. Ja. Nice. Ja. Yeah. <laughs> <laughs> Jamen, det er jo, jo kædebrevet, der har gjort det. Ja, jo præcis, det, det er ja, Præcis. Du er lige ramt, rammet året første snibbold. Ja, præcis. <laughs> <Ja>. <laughs> fanden der har den joke? Oh. Oh, er det er en Madison joke, det tror ja, jeg, der er det tror jeg. 2008. Ja. Ja. Men de her kædebrev 1930'erne, de handler især om to ting. Den ene, det er simpelthen en god gammeldags svindel. Det er sådan ekvivalenten til, hjælp jeg en nigeriansk prins, send mig nogle penge. Ikke? Det er og, en Hartmann joke, nu, bare ja. lige inden jeg får besked. Og øh, den anden, det er simpelthen og sprede det, man kalder for urban legends. Altså simpelthen vandrehistorie, især den lidt uhyggelige snaks. Det kan være lokale myter og legender om spøgelser og morder og sådan noget. Så man så spreder gennem de her kædebreve, og rigtig mange gange så indeholder de også en form for udfordring. Nemlig det her med, jamen, hvis du ikke sender det til otte af dine venner, så kommer der en, og så der, så der Så kommer små. Jack the Ripper og nakker dig. <laughs> altså, det er i hvert fald en hissig måde. Altså, det, det er jo hvis du synes, at Facebook-konkurrencer hos diverse influencer ja. er hisse i dag. Ja. Ah, nej. Hvis du synes, det er irriterende at sådan tag en ven, må jeg bare er sådan, fuck nu dig. For tag otte venner, og så kommer jeg fucking dræber dig. <laughs> yes. Okay. Ja. Og hvor ved du det? Jeg har din fucking adresse. Ja. Lige præcis. Og så er der jo typisk en eller lang historie omkring den her mor, der ikke sådan totalt creepypasta-agtigt. Men det er da vi når til 2. verdenskrig, at vi får verdens allerførste sådan rendyrket meme. Okay. Altså det meme, som dem, der forsker i internetkultur, de peger på og siger, det der, det er det første, der direkte kan overføres til den måde, vi bruger internetmemes på den dag i dag. Okay. Og når jeg siger dem, der forsker i internetkultur, så mener jeg selvfølgelig, at det er det tidligste meme, der er registreret på knowyourmeme.com ah. under confirmed memes. Yeah. Så det er Conny der har været inde og vurdere her. Åh oh, ja, det er en, der hedder Clapton83T. Ja, og det meme, det er Kilroy. Kilroy. Killroy, Og jeg vil lige sige, Kil jeg elsker Kilroy. Altså, det er 100% et meme, som jeg tror, altså folk vil elske den dag i dag. Og Kilroy, han er sådan en... Jamen, han er en tyk skaldet mand med en stor tud, der kigger henover et hegn. Øh, ja. Og han er sådan en figur, som blev enormt populær at tegnet som graffiti. Ja. Øh, og han findes derfor også i alle mulige forskellige versioner. Men typisk så er han altså tegnet som en skaldet mand, der kigger op over en mur og ligesom har hænderne ude i siden, som om han... Så man kan om... se fingrene og næsen? Ja. Og så øjnene. Ja, og så fordi hans ansigt er bag muren, så vil du kun se øverste halvdelen. Øjne og ja. lidt øre og lidt hår. Og så vil du selvfølgelig se en gigantisk næse, som hænger ud over den Ja, du sagde lidt hår. Der, der er ja. noget hår. Øh, nogle gange så er der en to-tre hår, faktisk. Men ja. han øh, har aldrig haft en kæmpe mangel. Altså Homer Simpsons garn, ikke? Ja. ja, og så er der typisk en... Øh, så, altså Homer Simpsons garn, ja. Og så er der typisk en tekst, hvor der så står, Kilroy was here. Ah! Ja, og han er ligesom sådan en ting, som man tegner, hvor man lige kan komme til det på mure og på bord og på sit kladehæfte i skolen og, og, sådan noget. Altså, du ved, ligesom, man ind igennem Centraleuropa, mens yeah. man er i gang med at indtage det lort. Ja, yeah. du ved, ligesom man tegnede det der sej S, tegnede du det i folkeskolen? Jo, jo, altså med, med, med diamant ja ja. Ja, ja, Det var sådan, alle gangster, alle true gangsters, de, de skrev S. Ja, ja, det var sådan, man kom med i klubben, ikke? jo, jo og er med. Ja, og man ved ikke med sikkerhed, hvor Kilroy han egentlig stammer fra. Nej. Men de første eksempler på den her graffiti, den ser man i Storbritannien i 1930'erne men kun med tegningen af manden, ikke nogen tekst. Nej. Og der har han et andet navn, på det her tidspunkt i Storbritannien, fordi de døber ham Mr. Chad. Ja. Og man ved ikke helt, hvor den her figur stammer fra, men det er sandsynligvis fra en eller anden gammel satiretegning, som måske er mistet for eftertiden, eller er blevet, du ved, ændret så meget fra originalen, at den er svær at koble tilbage, ja. øh, på en eller anden måde. Men under 2. verdenskrig, der får han så den her catchphrase, Kilroy was here. Og det sker, da amerikanerne opdager ham under krigen, sandsynligvis fordi de stifter bekendtskab med ham gennem det, den britiske Air Transport Command. Og øh, de lærer simpelthen for britterne det på, her over ved os, der er det mega fedt at tegne ham her alle mulige steder. Ja, også fordi ja. briterne britterne jo tegnet ham på deres udstyr og <laughs> i deres notesblokke og alt muligt. Ja. Og derfor så begynder amerikanerne også at tegne ham på murer og sådan noget, når de rejser gennem et givet område. Det er jo også smart, for så ved man, hvor man er til. Ja, Ja, det er sådan en måde lige at sige, hey, vi var her. Ja, uh, yeah. ja. Ja, og det er fordi, altså, de skriver det her, Kilroy was here, det er ligesom der, det bliver tilføjet. Og det er fordi, at Kilroy, som jeg forstår det, er faktisk slang for det, man kalder en transient soldier, altså en gennemrejsende soldat, som er et sted kortvejet. Okay. Og øh, jeg kan ikke helt finde ud af, om det slang, det fandtes før eller efter Kilroy-figur, øh, altså hvornår det opstod. Nej, okay. Øh, men i hvert fald, så er det det, som bliver brugt til, altså simpelthen til at markere, at jeg var her som ja. soldat. Ja, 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 Og han er fucking populær. Altså, det er alle, det er alle klade hæfter. Han er sindssygt populær. Altså i Life Magazine, der står der blandt andet, at uanset hvilket område du indtog, som de allierede allerede havde været i nærheden af, så vil du finde utallige kridttegninger med beskeden Kill Roy was here. Okay. Så appellen i det her meme ligger i at prøve at sprede det så vidt som muligt. Er der går konkurrence i også ligesom at have hvad der først? Ja, ligesom med planking, altså hvor er det vildeste sted, du kan planke, planke. Nu er det sådan, okay, hvad er det vildeste sted, du kan kill Roy? Yeah. <laughs> øhm, og det kommer vi til, fordi der er nogle rimelig, rimelig vilde steder. Øhm, men det var også en måde at vise, hvem du støttede i krigen, fordi Kill Roy på en eller anden måde også blev en uofficiel maskot for de allierede for, styrker. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg fandt et citat fra en anden verdenskrigsveteran, der siger, at jamen, fjenden havde en figur i Hitler, vi havde Kill Roy. Så so fuck Patton og altså Charles de Gaulle og alt det der. Ja, yeah, ja, yeah, fuck dem. Ja, yeah, fuck dem, men... Kilroy var her. Ja, yeah, ja, yeah, præcis. Ja, yeah. og øh, man ser faktisk også, at uh, Kilroy blev sådan en form for fælles reference, som soldaterne kan samles om, fordi Kilroy også kan bruges til at afspejle livet som soldat. Efter Ardena-offensivet på Vestfronten i 1944, der finder man fra sådan, Kilroy was trapped here, ridset ind i muren i en lade. Fuck, Simpelthen fordi det har været under beskydning i den her lade, ja, ja, ja. og så så de bare siddet og ventede, og sådan, okay, så laver sig, vi memes. <laughs> hvis ikke de skyder os med en panzerfaust, så så krasser vi ja. her. Ja, <laughs> ja, øhm, og de har jo selvfølgelig også haft det til at stå på deres fly, øh, de har haft det til at stå alle mulige steder, og bare lige sådan, som et eksempel på hvor populært det her meme med Kilroy det bliver. Øh, så hver gang at nazisterne beslaglægger eller indsamler udstyr fra amerikanske soldater i løbet af krigen, så ser de at tasker og drikkedunke og jakker og det er over albut, det uh, hjelme. Altså, de er fyldt med tegninger og indrisninger af den her mand, og så altså Kilroy was here. Og faktisk så er det så udbredt på de her ting fra de her G.I. Joes, at Hitler simpelthen begynder at spekulere i, hvorvidt Kilroy er en kode, altså en kode for en eller anden spion eller agent. Men han er... Altså, han er jo min mor, der ser en meme <laughs> og tager brænderne på. Hvad is du? Kendst du ham? kender du ind? <laughs> Ist das <dein> <laughs> okay. Han er ikke så dank. det viser sig nu, Hitler var ikke særlig dank. Nej, det var ikke. Han var sgu ikke nogen meme king, det var han ikke. Nej, det var virkelig Og, under Potsdam-konferencen efter krigen er afsluttet, der finder Stalin angiveligt også en tegning af Kilroy ude på et af VIP-toiletterne. Hvilket får ham til at forlange, at hans agenter går ud og forsøger at finde ud af, hvem denne Kilroy egentlig er. Så det er trolling. Det er en form for rig ja. Og altså, jeg synes, jeg synes, han er fed. Jeg synes, han er en nice figur. Altså, øh, du kan godt bruge til ham til et meme i dag, og det har jeg faktisk gjort i dag, fordi jeg har teaset lidt for den her episode ja, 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 ja. på øh, Instagram. Ved at lave mit eget Kilroy -meme. moderne Kilroy-meme. Øhm, men vi skal have vores eget Kilroy meme, skal vi ikke det? Jo, det synes jeg. Også fordi, sådan, der, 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 er en god figur i at kigge over et hegn, altså du kan bruge en tale muligt, så når naboen ligger topløs, eller dig, der ligger under dynen og hygger, eller der er mange ting, han kan bruges i det er Meget liderlige ting, Peter. Ja. Jamen, hvad vil du ellers bruge dem til? Ja, for okay, fair nok, fan <laughs> Ja, men Kilroy, han lever. Ja, synes jeg. Han så? Ja, er synes jeg. og, det er han ikke den eneste, der gør. Fordi, nu kommer vi til min favoritkategori af memes nemlig idiotiske Ringnes Herre memes. Du ved, The taking The Hobbits to Isengard, og One Does Not Simply Walk Into Mordor, og ja. den der Gandalf, der lytter, til FX Sax Guy, <laughs> og sådan noget, ikke? Jeg elsker det. Og det er en stolt tradition, åbenbart. Okay. Hvis du fortæller at Tolkien han hopper i det lort, så dør jeg. Altså, hvor, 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 langt tilbage tror du, at idiotiske Ringnes Herre memes, de egentlig går? Jeg tror, vi er ude i sådan noget 20, 20, 20 år BG. 20 år BG. Before guillotine. <laughs> Eller det kan også være altså, BSW, before Star Wars. Okay, så hvad, hvad starten af 1960'erne? 50'erne. Ja. Jamen, det er ikke helt skidt. Er det rigtigt? Jamen, de går en 50-60 år tilbage. Uh, uh, uh. Fordi tilbage i 60'erne og starten af 70'erne, der findes der, jo, der findes jo også nørder der. Så, og de har her nørder, de er også, altså, de er jo sygt glade for Ringnes Herre. Og på det her tidspunkt, der er det jo sådan, Ringnes her historien er ikke så udbredt, så de nørder, der har læst den, de er bare glade for, at Frodo han klarede skærne. Øh, så har vi det at samles om. Det er det. Altså, fordi Ringnes bøgerne er jo blevet udgivet mellem 54 og 55, men er først for alvor blevet populære op gennem 60'erne, ja. hvor man begynder at producere dem i paperback, så de bliver mere sådan... Øh, så billige. Ja, det er det. Ja. Og ud af den popularitet, der opstår memet, Frodo Lives. Det er det originale Ringenes Herre-meme. Og, øh, og det opstår sandsynligvis allerede i årene efter, at Ringenes Herre-kongen vender tilbage udkommet på bog, der i midten af 50'erne. Ja. Men stiger altså i populariteten, i takt med, at bøgerne bliver mere populære i, i, i 60'erne og 70'erne. Selvfølgelig. Og det bliver sådan en graffiti, som man går og skriver. Og det bliver sådan en ting i hippiebevægelsen, som man ligesom bruger igen og igen. Som Hvad? Fælles reference. What? Uh, sådan nogle er der bare går rundt og skriver ja, Frodo lives Men det bliver sådan en form for counterculture-sætning. Altså ligesom at skrive Fuck the Police, eller I Can't Breathe, eller hvad man nu skriver nu om dagen. Uh, så skriver du bare Frodo lives for at sige Fuck Systemet. <laughs> der var to muligheder. Det var vidderligt. Fuck Systemet eller Frodo lives Ja, det er det. Uh, og den har ikke rigtig anden formål end at sige ja, øh, jeg har læst dem. Ja, jeg har læst dem, og Frodo han overlever. Ikke? Ja. Og den dag i dag, der bliver der er det stadigvæk udbredt i tolkien Men det bliver ligesom, altså, det bliver sådan en ting, som hippierne tager til sig, for ligesom, fordi de identificerer sig med Ringende her altså Frodo, han... Ja, det er jo deres jo, kamp. Ja, ja, han var jo en lille mand, bogstaveligt talt, der stillede sig op mod den store mand, og smadrede hans guld, Og oh man havde også, du ved, altså en kæmpe hær, og en troldmand. Det, det har de jo også, de tager, de tager, tager svampe og sådan ja, noget. Ja. Så. Jamen, de ligner alle sammen Gandalf, det er jo <laughs> det, det, der er, <laughs> trænet, <laughs> Men det bliver faktisk det sidste af sådan helt gamle memes, vi skal se på i dag. Ja. Øh, man kan også finde alle mulige andre eksempler. Der er også det, der hedder Obey, som senere blev til logoet til tøjmærket af samme navn. Ja. Øh, og som var stort i hiphop og skaterkrigs. Andre the Giant? Ja. ja. Øh, men man kan også nævne Macarena'en, som var populær i 90'erne, som blev en form for Harlem Shake Gangnam Style på det tidspunkt. Ja. Men jeg vil gerne slutte historien med at bygge en bro til de memes, vi kender i dag på ja, internettet. Og simpelthen tale om det allerførste internet-meme nogensinde. Og det er selvfølgelig svært at sige med sikkerhed, fordi der eksisterede online communities og forumer og lige så længe som internettet er fandtes, Ikke? Men det første meme, der for alvor går viral, det kender du måske faktisk allerede i forvejen. Monik Hvad tror du det er? Jeg kan hilse at sige, at det har været coverbilledet til en podcast, vi begge to har holdt meget af, men som desværre er stoppet med at, at sende. Åh, oh, fuck. Det okay, nu putter du mig on the spot. Det, jeg ved det sgu ikke. Jeg, jeg tør ikke. Det er The Dancing Baby. Ah, selvfølgelig. Velkommen til internettet. Yeah. Ja. Også kendt som Uga Chaka Baby eller Baby Cha Selvfølgelig. Og det er, ja, det er en video af en 3D-animeret baby, der, der bare danser. Der og bare går danser. Ja. Det var fordi, det var det, var det clipart, alle internet hjemmesider, folk de selv kunne lave. De kunne spide på, det var det der, eller Jesus i en hul og eller sådan noget. Ja. Sådan noget lort. Det er det. Ja. Og det er faktisk en video, som er lavet i et program, der hedder Character Studio. Der er sådan en meget primitiv 3 d software i 90'erne. Det er meget noget med, at du har de her otte... Altså, det var igen ligesom den meksikanske køkken. Jeg ved godt, det er sådan en reference, ja. jeg lavede før. Men, men det der med, at du har ligesom de her fire ingredienser. Ja. Baby, hvad skal den gøre? Ja. Jamen, det var pretty much... Tillykke, sådan. du har lavet en gif. Ja, fordi der er en givelig en gut på holdet bag den her software, der hedder John Tadwick. Øh, Chadwick, der ved en fejl kommer til at kombinere en 3D-model af en baby med animationen til et dansende skelet. Og der var han igen. Ja, selvfølgelig. <laughs> Uh, og voila, så er filen sk-baby.max, som den hedder, simpelthen skabt. Det lyder som et, uh, et map i, i Counter-Strike. <laughs> sk-baby-max. <laughs> The bomb has been planted at baby-max. <laughs> <laughs> Præcis. Det tror jeg, den har gjort. Den blev jeg helt fyldt. <laughs> Men uh, folkene bag den her software, de synes angiveligt, at den her animation den er så voldgrineren, at de simpelthen tager den med til en konference for computergrafik i 1995. Og der viser de den i AVI-format, altså i videoformat. Det yeah, er uncompressed. Ja. ja. og i de her it ja, det er high def på det her Det, fylder i, <laughs> i hvert fald. Jeg tror i hvert fald, den fylder halvanden megabyte. Nej, jeg tror faktisk, at den fylder mere. <laughs> men den er lort stadig. To og en halv kassette. Men... <laughs> øhm, I de her IT-kredse, der bliver den her video af den dansende baby hurtigt noget, men ligesom sender rundt per mail til ah, Ah, så det er derfor, det er også fordi, den, den er faktisk, den har noget sendability. Ja, Øh, og den bliver, sådan bliver lidt en variation på de her kædebreve også. Men med det så er den første virale video simpelthen født, og dermed også det første meme. Ja. Og da den her software, Character Studio, udkommer, så bliver det ligesom en ting at kombinere forskellige modeller, som er i det her program, med den her danseanimation. Så du har en krokodil, der laver dansen, eller du har en abe, eller... Og på den måde sælger de en masse software. Yeah, ja, lige præcis. Ja. Øh, men med det så har vi ligesom bragt memesene ind i den digitale æra, og det er faktisk også her, jeg vil jeg vil stoppe den. Ja. Fordi man kan sige, at resten taler jo for sig selv. Det kan du se ind på internettet nu om dagen. Ja, selvfølgelig, væk. men der er jo kraftet med, altså, ja. op the war, syv. Og jeg vil bare lige sige, at det er skidsvært at sige, hvad der er memes og hvad der ikke er memes. Altså, der er, det er der lange diskussioner om på, på Reddit, og den her hjemmeside Know Your Meme har en lang liste over ting, som de ikke mener er værdige til at blive kaldt memes. Ah. Øhm, og de, de bedømmer det ligesom ud fra nogle kriterier, der handler om, at det skal have en vis spredning, og Øh, og sådan noget. Altså, der er, også en, der er, også nogle minimumskrav til traction. Altså, ja. det, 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 kan ikke bare være dig og din ven, Torsten, Nej. der sender ting frem og tilbage. Det skal ligesom have en eller anden... Altså, du skal kulturelt... at det på en eller anden måde har markeret sig. Ja, ja, ja. Øhm. ja det er fint. Det skulle ja. ja. Og selvfølgelig som alt det her, så bliver de her, det her meme-label, det bliver jo så også noget, vi prøver efterfølgende at sætte på nogle historiske ting. Og spørgsmålet er, om der ikke bare er et element af trend eller mode i mange af de her ting, eller om det er bare ikke bare nogle dealer, og at nu, nu er det populært. Men man kan også argumentere for fidget spinner, for eksempel af et meme. Ja, men det er også fordi, det på en eller anden måde, det der med, at når de lige har det der lag, at det også spider i en anden kultur. Mm. Altså, med, med skelettet, så er det ligesom, i en tid, hvor vi ikke har ret mange ressourcer, skal ja. du også huske at nyde det. Ja. Så det, det, går ligesom ind med sådan en eller anden, netop den der sådan, øh, lommefilosofiske undertænkning det, det på en eller anden måde, det gør, at, at jeg synes, det opkvalificerer den smule. Det er også det. Ja. Og det er også lidt det, der gør, at nogle memes bliver populære. Det er jo, at der er et element af det her. Jamen lige nu er det det, der er populært. Ja. Det er det, der er i sidegeisten. Men om en uge er det væk. Så det er også med at være med på memet, når det, når det endelig er der. Danke friske memes. Ja. ja. Og i den her historie, der er jeg selvfølgelig benyttet mig en hel del kilder. Øh, og jeg linker til de vigtigste nede i, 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 show notes. Men hvad har vi så lært i dag? Jamen, jeg synes, det vigtigste at tage med, det er simpelthen det her med, at vi på alt, altså mennesket altid på en eller anden måde har haft et behov for at lave latterligt lort. Ja. Bare fordi vi synes, det er sjovt. Altså. Øh, og så er det og, lige bare, om vi er ved at blive øh, overhældt af lava, eller vi bliver beskudt af fjenden. Ja. Der er tid. Der er, tid, Der er altid tid. tid til et meme. Det er det. Ja. Der er altid tid, tid til at meme away. Ja. Så, øh, det er sgu meget smukt. Så det var historien. Og, og, og vigtigst, synes, er, men vigtigst af alt. Frodo lives. Frodo lives. Justice for Kilroy. He ja. was here. Ja. He was here. Men jeg synes, jeg synes, det der er sjovt ved at lave den her slags historie, det her med at prøve, at man på en eller anden måde føler sig forbundet til, til folk i Pompeji lige pludselig, fordi man er sådan, okay, hvis internettet havde fandtes dengang, så havde de også bare brugt tiden på at se alt muligt de lidt derinde. Det havde de så ikke, så de lavede det bare ind i væggen i stedet for. Ja, de kunne ikke doomscroll. Ja, de havde ikke the Facebook wall, så de brugte bare the, wall. The wall. Ja. Altså. Ja. det er faktisk rigtigt. der, er noget, der, er noget sådan, øhm, der er noget dejlig forbundethed. Mm. Til, til, andre kulturer, som er meget, meget langt væk, fordi at vi har netop nogle, vores motiver, vores agerende er ens, ja. på en eller anden måde. Det er meget, meget smukt. Tusind ja. tak, Peter. Jamen, det var virkelig en dejlig så... historie. Det var virkelig, virkelig hyggeligt. <laughs> <laughs> Fantastisk. Og vi skal jo have på en eller anden fucked up måde have arrangeret den her på vandvidsbarometeret. Vi har vores fem kriterier, Vildskab, Lollfaktor, Nicholas Indflydelse og Extra. space. Ja, og jeg kan sige, at uh, historien startede jo egentlig med, at jeg gerne vil lave historien om ham med Harry Pointer, der tog billeder af katte uh, i det viktorianske England. Men jeg havde også enormt mange problemer med ligesom at finde nok. Finde det, der var ud over det, jeg har fortalt her. Og så har jeg egentlig mm. længe haft den på beding til at blive en pixie. Men så var jeg også sådan, at jamen, men der er også noget i det her med, mee, med memes og prøve at trække det op, og kan det noget mere? Og så fandt jeg bare flere og flere eksempler hen over det seneste års tid. Ja. Øhm, så jeg synes, at hvis vi skal arrangere noget, så lad os se arrangere øh, Harry Pointer og hans meme-katte. Det tænker jeg er det mest konkrete at, at gå ud fra. Ja, men du kan jeg, også tage jeg vil, jeg vil, faktisk sige, jeg synes, vi skal tage, hvad kan man sige, mimet. Mm. historie. Ja. Yeah. Fordi, og så tage dem som små eksempler på noget, der kan trække op eller ned. Jamen, lad os gøre det. Fordi, fordi det andet, der det, så, så bliver det sådan lidt mere... Altså, det er jo det der med, at den store fortælling ligger jo netop i sammenkoblingen. Så det, synes jeg også, synes jeg også vi skal rigtig honorere det arbejde, du har lavet. Lad os gøre det. Så hvor vild er historien om memes? Jeg synes jo netop, at, at når vi kan trække det så langt tilbage, så har det helt klart noget dybde. Mm. Uh, historisk dybde, jorddybde, reelt set også. Yeah. Uh, og det, det kommer jeg til at hungrere, jeg kommer til at give det en syv. De yeah. det vil jeg også, det, det kan jeg også godt tilslutte mig. Uh, fordi man kan også, altså, jeg tror også, man kan spore det endnu længere tilbage, så du kan finde i udgravninger, og nogle gange, altså, så finder du en eller anden figur, og så tænker folk, okay, de havde 18 af de her, hvad fanden har de brugt dem til? Jamen, måske de bare lavede dem. Grinerne skilletter. Ja, yeah. Præcis. og det er, bare, er det ikke bare, fordi det, den, ligner en kæmpe pik, og så er de bare, nå, no, okay. Præcis. Og så har vi, øh, altså, lol -faktor. Altså, der er jo, man kan sige, der er jo noget sjovt i det der med, når man laver noget, som er ligegyldigt. Ja. Men det bliver meningsfuldt igennem mængden af ligegyldighed. Ja. Det kan jeg nogen godt lide. Så, så øh, det er jo ligesom, når folk de siger sådan, at dealer er ligegyldige, hvor de siger, nej, men hvis de har nok impact, så er de jo ikke ligegyldige. det er altså, også et udtryk for en tid, ikke? Ja, men her der er der noget fællesskab om det, og det synes jeg skulle ret vildt, men det synes jeg... Jeg kommer til at give det... Der er nogle gode scener, men jeg kommer til at give den en femmer. Ja, ej, jeg vil godt give den... Jeg vil godt give den lidt, fordi jeg faktisk synes, at nogle af memesene er ret skæg. Ja. Øhm, og jeg synes at det, at de fungerer stadigvæk. For eksempel, så synes jeg, nogle af de her kattebilleder er virkelig, virkelig sjove. Selvfølgelig. Øh, så jeg vil, godt, jeg vil godt give den en år, fordi at nogle af dem faktisk holder. Jeg vil sige, at der er nogle af de der fra øh, 1921 og bagud, der er måske jo, men du kan vente om at sige, hvis du ser en film fra 1994, der er du, kan du være sådan, at den holder ikke i dag. Ja, ja. Altså, ja. det er bare for at sige, hvis Men er det et meme fra 1921, der holder okay den dag i dag? 100, ja, ja præcis. Det, det, holder 103 år. Det, det, er også et stykke tid, ikke? Præcis. Og så har vi så indflydelse. Ja. Altså... jeg bruger to timer på at se på memes hver dag. På ja, jeg, det. jeg tror faktisk, det har en markant større indflydelse, end vi tror. Men det er igen, det er meget segmenteret i befolkningen. Mm. Fordi jeg tror, det er, der er rigtig mange for, hvem det er en ret stor del af det, de griner af på daglig basis. Yeah. Så ud fra den betragtning vil jeg gerne give det en sekser. Fordi jeg synes, det har enormt meget betydning, men sådan i den brede offentlighed. Yeah. Der, jeg tror, det er en, der er en berøringsflade hos rigtig mange, mm. men impactet er meget lavt. Yeah. Så derfor så vil jeg gerne give det en sekser. Jamen, jeg vil, godt, jeg vil godt give den fem. Det er ondt. og det er fordi, jeg synes, det er enormt svært at sige, hvad impactet er. Selvfølgelig. Øhm, også fordi det er svært at sige, hvor meget af den meme-tradition, vi har nu, der rent faktisk Stammer fra det. Kan kobles tilbage til saturfjerkanten. Ja, man altså. kan godt mærke, at vi skal have enten vores egen uh, Kil Kilroy, eller Sator-firkanten. <laughs> men uh, så Magnus Korstrup, hvis du lytter med, get on it. <laughs> uh, ja, og så har vi så uniqueness. Altså man kan sige, netop den der forbundethed. Jeg ved ikke, hvor meget er det, der er dig, der skaber forbindelse, eller hvor meget der rent faktisk er. Nice. Men som, som ja, nu kalder jeg det kunstform. Ja. Fordi det synes jeg egentlig langt hen ad vejen, det, er, det kan jo godt... Det altså, jeg er. synes, det, det der er overraskede mig ret meget, det jeg sad og lavede, selvfølgelig så er det mig, der kobler det til nogle moderne memes. Ja, ja. Men jeg synes, det var overraskende nemt at koble det til nogle mm. moderne memes. Altså, jeg synes for eksempel skelettet, der siger, jamen husk at leve hver dag, for døden kommer alligevel. Nå ja, det er YOLO, så budskaberne er de samme. Ja, ja de er bare pakketeret på en anden måde. Ja. Og så er det godt været at gå 3.000 år, men i bund og grund... Af, af det, vi Gives. søger. Det filosofiske element er det samme. Mm. Det synes jeg også er meget, meget smukt. Og det er både enormt unikt, men også virkelig ikke særlig unikt, ja. åbenbart. Altså, ja. jeg, jeg ved ikke hvorfor... Jeg, jeg synes, det er svært at passe Jeg giver den en fire. Mm. Det synes jeg uh, virkelig ja, passer. Jeg vil godt give den en femmer igen, lige midt i. Yes. Sorry. Og så har vi ekstra Spice. Jeg synes, det er... Fordi det netop er... Og det er jo, det er jo en personlig ting. Ikke? Det er nier for mig, for jeg synes, der er sygt meget af det, der er mega spændende. Ja. Yeah. Og, og jeg... Selvom jeg ikke er, er opdateret på det seneste, så, så, så er det jo også fordi, det er jo en ting, som er enormt nem at komme ind i stadigvæk. Mm. Og det kan jeg enormt godt lide, så det er ja. en nær for mig. Ja, men det, det kan jeg jo 100% tilslutte mig. Jeg synes også, at det har været, øh, været sjovt at lave noget om, det har vi jo ikke lavet så meget, men det her med at prøve at kigge på noget, vi kender. Et den fænomen. Dag, men bagudrettet, og så sige, jamen hvordan har det faktisk udviklet sig? Hvad kender vi af eksempler, der minder om det, vi, ja, ja. vi har den dag i dag? Og så noget af det kan godt blive sådan lidt et stretch, men alene det, at der stadigvæk er de her elementer, man kan genkende. Og det passer Richard Dawkins øh, hvad man siger, definitioner som more or less. Ikke? Det bliver 64 yeah. til, øh, til Mimets historie. Det synes jeg er sgu meget fedt. Det synes jeg er fedt. Og jeg kan faktisk enormt godt lide, at øh, det var det, vi valgte at kaste os over. Så tusind tak, Peter. Det, det var, det var virkelig, virkelig fedt. Til dig kan jeg lytte, tusind tak, fordi du lyttede med til den her episode af Vanvittig Historie. Hvis du kan lide det lort, vi laver, så er vi til stede på diverse sociale medier. Øh, både på øh, jamen, altså Instagram, TikTok, Facebook. Der er en lyttergruppe, der hedder Vanvittig Fanside. Gå ind og tjek mm. den ud køb billetter til vores shows, især på den anden side af sommerferien. Vi skal til Sønderborg, vi skal til Esbjerg, vi skal til Nykøbing Falster. Selvfølgelig vores store show i København til december. Og ellers så lytter vi bare ved igen næste uge samtidig samme sted. Ja, yeah. det fucking dejligt. Moin.